21. kapitel af Børnene i Nyskoven af kaptajn Marryat, oversat af Otto Høpfner. Denne LibriVox-indspilning er offentlig ejendom. 21. kapitel. Vinteren begyndte meget strengt. Der var stærke og hyppige snefald. Det var godt, at Humphrey havde været så forsynlig at slå noget hø, ellers ville besætningen været sultet ihjel. Det var næppe muligt for Edvard at komme over og besøge sine søstre, da sneen var så dyb, at en så lang rejse ville udmatte en hest alt for meget. 2-3 gange, efter at sneen var faldet, lykkedes det ham at komme hjem, men senere hen vidste hans søskende, at det var ham umuligt at komme, og de ventede ham ikke. Humphrey og Pablo havde ikke stort andet at bestille end at passe på kvædet og hugge brænde til at forsyne ildstedet med. Til nu gik det løs på brændslet. Sneen lå flere fod højt omkring huset, hvor vinden havde ført det hen. De havde holdt en gang ryddeligt ud til gården, og holdt gården så fri fra sne som muligt, mere kunne de ikke gøre. Humphrey længtes efter at komme ind til Lymington, da de trængte til mange ting, men det var umuligt at komme noget som helst sted hen uden til fods, og at gå var en meget besværlig motion. Der var imidlertid noget, som Humphrey ikke havde glemt, i det han nemlig havde fortalt Edvard, at han ville se at fange nogle af de vilde skovheste, og i al den tid, der var gået, siden det stærke snefald kom, havde han syslet med sine forberedelser. Den dybe sne hindrede dyrene i at få noget græs, og de var halvdøde af sult, da de ikke kunne finde anden næring end de kviste og trægrene, som de ikke kunne nå. Humphrey gik ud med Pablo og traf flokken, som var en 5 mils vej fra skovløberhytten og i nærheden af Claras hus. Han og Pablo bragte så meget hø, som de kunne bære med sig, og strøede det rundt for at lokke hestene nærmere hen til sig, hvorpå Humphrey så sig om efter et sted, som svarede til hans hensigt. En 3 mils vej fra deres hjem fandt han, hvad han antog for passende. Det var ligesom en allé mellem to skovtykninger, en 150 alen bred. Vinden, som under snestormen havde blæst igennem den, havde sammenføjet sneen ved den ene ende af den, og tværs over den opdyngede en stor snedrive flere fod høj. Ved at strø flere små bunter hø omkring, lukkede han hestene ind i denne allé, og der lagde han flere dage i træk hver aften en god del hø til dem, indtil hestene til sidst kom hver morgen. "Nu må vi gøre et forsøg, Pablo," sagde Humphrey. "Du må holde dine lassoer i beredskab for det tilfælde, at vi skulle få brug for dem. Vi må inden daggry gå hen i alléen med de to hunde, binde en ved hver side af alléen, for at de kan gø og hindre hestene i at forsøge at undvige gennem tykningen. Så må vi bringe hestene ind imellem os og snedriven, der ligger tværs over alléen, og forsøge på, om vi kan få dem jaget op i driven. I så fald vil de synke så dybt i, at nogle af dem ikke vil kunne komme op, før vi har kastet rebene om halsen på dem." "Jeg forstår," sagde Pablo. "Meget godt. Snart fange dem." Før daggry gik de ud med hundene og et stort knippe hø, som de strøede nærmere ved snedriven end før. De bandt derpå hundene hver på sin side og befalede dem at lægge sig og holde sig rolige. Selv gik de ind gennem krattet for ikke at blive set, indtil de troede, at de var langt nok borte fra snedriven. Ved daggry kom flokken for som sædvanligt at opsamle høet, og da den var kommet forbi Humphrey og Pablo, fulgte disse efter ind i tykningen, da de ikke gerne ville lade sig se før lige i sidste øjeblik. Mens hestene havde travlt med høet, løb de pludselig ud i alléen og skiltes ad for at hindre hestene i at løbe dem forbi. Da de råbte af fuld hals, var det ganske naturligt, at hestene for afsted i den eneste retning, som forekom dem fremkommelig. Humphrey og Pablo fulgte efter, så hurtigt de kunne, indhentede dem nu og kastede lassoen om halsen på en og et reb over to andre, som lå og rullede rundt i sneen. Resten af flokken flygtede skyndsomt bort. De tre fangne heste var helt vilde, men ved de store anstrengelser, de gjorde for at komme løs, snæredes båndet endnu mere fast om deres hals, så de var ude af stand til at røre sig. "Nu fået dem, herr Humphrey?" spurgte Pablo.
Ja, men enden er ikke endda. Vi må have dem hjem. Hvorledes skal vi få det besørget? Hvis de ikke får mad hverken i dag eller i morgen, de bliver ved meget tamme. Jeg tror også, det bliver det bedste. De kan ikke slide sig løs igen, hvor meget de end slider i ræbene. Nej, men tag en med hjem i dag. Denne her meget smuk hest. Hvad om vi prøver den? Pablo lagde derpå tømmen på og bandt enden af ræbet ned om dens forben, så den ikke kunne gå uden at holde hovedet mod jorden. Løftede den hovedet, var den også nødt til at løfte benet. Nu, herr Humphrey, vi nok få den hjem. Først jeg går hen og løse hundene, den bange for hundene, og løb den anden vej. Hesten, som havde en stålgrå farve og var meget smuk, boldrede sig i sneen og slog bagud, men kunne dog ikke gøre dette uden at falde, hvilket hentede den flere gange, inden Pablo kom tilbage med hundene. Humphrey og Pablo holdt hver i sin ende af lassoen, en på hver side af hesten, som de vedblev at have imellem sig, og med hunden gøgende bagefter, lykkedes det dem at få hesten hjem. Den gamle hest blev trukket ud af stallen for at gøre plads til den nyankomne, som blev bunden forsvarlig til krybben og fik lov til at stå der, for at den skulle blive tam. I løbet af den næste dag blev de andre heste ligeledes bragt til stallen og bundne ved siden af den første. Alice og Edith var henrygte for de nye heste, og efter 2 dages faste var de stakkels dyr så tamme, at de åd af Pablos hånd og fandt sig i at blive klappede og kærtegnet. Og da de havde været 14 dage i stallen, kunne Alice og Edith uden fare gå ind til dem. Sneen lå så højt alle vegne, at der kun var lidt forbindelse med hovedstaden. De breve, intendanten modtog, fortalte, at kongen samlede en hær i Skotland, og at hans tilhængere beredte sig på at slutte sig til ham, så snart han marcherede sydpå. Jeg tror, kongens sag har langt bedre udsigter nu, Edvard, sagde intendanten. Jeg kender deres iver for at tjene kongen, og jeg vil ikke hindre dem i at tage herfra. Når det bliver tø, vil jeg sende dem til London. De vil da bedre kunne se og dømme om, hvad der foregår, og deres fraværelse her vil ikke virke mistænkelig. Det vil jeg inderligt gerne. Jeg har rigtig lyst til at slå et slag for kongen. Alt kommer imidlertid an på, om de stiller sagerne godt i Skotland. Men der er så meget stolthed og skinsyge med i spillet, så det er ikke godt at vide, hvilken ende det vil tage. Kort efter denne samtale kom der et brev fra London, som meddelte, at kong Karl var blevet kronet i Skotland med stor pragt. Det trækker sammen, sagde overførsteren. Af dette brev fra min slægtning, Ashley Cooper, erfarer jeg, at kongens hær er vel udrustet, og at David Leslie er generalløjtnant over den. Middleton fører befaling over rytteriet, og Wemyss har artilleriet under sig. Denne Wemyss er en meget dygtig officer, men han var ikke den forrige konge tro. Gid han vil tjene den nuværende bedre. Nu skal jeg sende dem til London, og jeg vil give dem nogle breve med til personer, der vil råde dem til, hvad de skal gøre. De kan tage den sorte hest, den kan nok bære dem. Naturligvis skriver de til mig, da Samson følger med dem, og de kan sende ham tilbage, når de mener, de ikke mere har brug for ham. Der er ingen tid at spille, for de kan være vist på, at Cromwell, som endnu er i Edinburgh, rykker frem, så snart han kan. Er de rede til at tage afsted i morgen? Ja, fuldstændig. Jeg er bange for, at de ikke forinden kan ride hjem og sige farvel til deres søstre, men det er måske også det bedste, at de lader være. Det tænkte jeg også, svarede Edvard. Nu da sneen var forsvundet, tænkte jeg netop på at ride derover, da jeg ikke har været der så længe. Men jeg kan jo sende Osvald i stedet for. Ja, lad mig så få ro til at skrive mine breve, og pak de i midlertid deres rensetøj. Patience og Clara vil nok hjælpe dem. Sig til Samson, at han skal komme herind. Edvard gik til Patience og Clara for at fortælle dem, at han skulle til London næste dag, og måtte nu skynde sig at gøre sine forberedelser. Hvor længe bliver de borte? Spurgte Patience. Det ved jeg ikke. Samson skal følge med mig, og jeg må naturligvis rette mig efter deres fader. Ved de, hvor sadelposerne er? Ja, Føbe skal bringe dem ind på deres værelse. Men de og Clara må komme og hjælpe mig. Det skal vi nok.
men jeg vidste ikke, at deres garderobe var så mægtig. Det ved de jo godt, Patience, men netop derfor trænger jeg så meget mere til deres hjælp. En lille garderobe bør i det mindste være hel, og det, jeg ville bede dem om, var, at de ville efterse lindtøjet, og hvor det trængte til at repareres, være så god at bøde derpå. Ja, det vil vi gøre. Clara, hent nål og tråd, og lad os sende ham til London med et helt linned. Vi kommer, når vi er færdige, til at tage fat på det. Jeg synes slet ikke om, at han tager til London, sagde Clara. Vi får det så ensomt, når han er borte. Edvard havde forladt stuen og var gået op på sit kammer. Det første, han greb efter, var hans faders sværd. Han tog det ned, tørrede det varsomt af og kyssede det med de ord. Gud give, jeg må gøre det ære og vise mig lige så værdig til at bære det som min tapre fader. Han havde sagt disse ord højt, og i det han igen tog sværdet og lagde det på sengen, vendte han sig om og så, at Patience ubemærket var trådt ind i stuen og stod tæt ved ham. Edvard anede ikke, at han havde talt højt, og sagde derfor blot, jeg vidste ikke, at de var her. De har sådan en let fod. Hvis svær er det, Edvard? Det er mit. Jeg købte det engang i Lymington. Men hvad bringer dem til at nære en sådan kærlighed til det svær? Kærlighed til det? Ja, da jeg før kom ind i stuen, kyssede de det lige så fyrigt som en elsker ville kysse sin brud, ville de måske sige, afbrød Edvard hende leende. Jeg ville have sagt, som en katolik kysser en relikvie. Jeg spørger dem af dig, hvorfor gør de det? Et svær er dog kun et svær. De står i færd med at tage bort i min faders ærne. De er ikke en soldat, der drager i kamp. Og selvom de var det, hvorfor kysser de deres svær? Det skal jeg sige dem. Jeg elsker dette svær. Jeg købte det, som sagt, i Lymington, og man sagde mig, at det havde tilhørt Oberst Beverly. Det er for hans skyld, jeg elsker det. De ved, hvilken taknemmelighedsgæld vor familie stod til ham. Det svær har altså været ført af Oberst Beverly, sagde Patience, i det hun tog det op fra sengen og betragtede det nærmere. Ja, og her på festet kan de se, står forbogstaverne af hans navn. Hvorfor tager de det med dem til London? Det er dog ikke sådan et våben, der skulle bæres af en sekretær, Edvard. Det er for stort og tungt og passer ikke til den rolle, de spiller. De må huske på, at for indtil et par måneder siden var jeg jæger og ikke sekretær. Ja, jeg føler mig selv, at jeg egner mig mere til et virksomt liv end til den stilling, jeg indtager i deres faders hus. Jeg blev, som de hørte før, opdraget til krigsmand, ifald min beskytter havde levet. Patience svarede ikke. Clara kom nu ind til dem, og de gav sig i lag med at efterse linnedet. Edvard gik ud af stuen, da han gerne ville tale med Osvald. De sås ikke igen før ved middagsbordet. Edvards pludselige bortrejse havde udbredt en sørgmodighed over alle. Selv overførsteren var stille og tankefuld. Om aftenen leverede han ham de breve, han havde skrevet, tillige med en betydelig sum penge, og sagde ham, hvor han kunne henvende sig, ifald han skulle komme til at mangle penge til at bestride udgifterne med. Overførsteren gav ham en del råd om, hvorledes han i mange måder skulle opføre sig, ligesom med hensyn til hans dragt og hele færd under hans ophold i hovedstaden. Der som de skulle forlade London, er der ingen grund til, ja, det ville ligefrem være farligt at skrive til mig. Jeg antager det for ganske sikkert, at de beholder Samson hos dem, indtil de rejser fra London, og når han vender tilbage hertil, formoder jeg, at de er rejst nordpå. Jeg vil ikke opholde dem længere. Vor herre være med dem og holde sin hånd over dem. Med disse ord forlod overførsteren stuen. Du brave, edle mand, tænkte Edvard. Hvor meget miskendte jeg ikke dig første gang, jeg så dig. Edvard tog brevene og pengeposen, som endnu lå på bordet, og gik op på sit værelse med dem. Efter at have lagt både pengene og brevene i sadelposen, befalede han sig i Guds varetægt og begav sig til ro. Før dag vågnede han ved lyden af Samsons tunge rejsestøvler, og han kom i en fart i klæderne. Med sadelposen på armen gik han sagte ned ad trapperne, for ikke at forstyrre nogle af husets medlemmer. Men i det han gik forbi dagligstuen, så han, at der var lys derinde,
og da han kiggede ind, var det Patience, der var oppe og påklædt. Edward så forbavset ud og var lige ved at åbne munden, da Patience sagde, jeg stod tidligt op, fordi jeg, da jeg sagde farvel til dem i aftes, glemte en lille pakke, som jeg ville give dem, inden de tog bort. Den tager ikke meget plads op og kan måske få en ledig time til at gå. Det er en lille bog med betragtninger. Vil de modtage den og love mig at læse i den, når de får tid dertil? Ja, kære Patience, jeg skal sikkert læse i den og tænke på dem. Nej, de må læse den og tænke på, hvad den indeholder. Det skal jeg. Jeg behøver sandelig ikke bogen for at blive erindret om Patience Heatherstone. Og nu til sidst, Edward. Jeg gør ikke fordring på at kende grunden til deres rejse. Og det ville heller ikke være passende, om jeg forsøgte på at opdage, hvad min fader anser for det rigtigste at sige med. Men jeg må bede dem om at love mig en ting, og det er, at jeg har en følelse. Jeg ved ikke hvorfor, men en anelse siger mig, at de er ved at styrte dem i ulykke. I så fald vær forsigtig. Tag dem i agt for deres søstres skyld. Vær forsigtig for alle deres venners skyld, som vil savne dem dybt. Lov mig det. Jeg lover dem, Patience, at jeg altid skal have mine søstre og dem i mine tanker, og ikke i nogen som helst omstændighed overile mig. Tak, Edward. Gud velsigne og bevare dem. Edward kyssede først Patience hånd, som han holdt i sin, men da han så tårerne pible frem, kyssede han også dem bort uden indvending fra hendes side, og forlod derpå stuen. Et par minutter efter sad han på en kraftig sort hest og red af London til. Vi vil springe rejsen over, som til ende bragtes uden at der hente noget af betydning. Edward havde fra begyndelsen af kaldt Samson hen ved siden af sig, for at denne kunne besvare de spørgsmål, han havde at gøre om alt, hvad han så. Samson var en kraftig bygget mand, koldblodig og tavs, var godt begavet og pålidelig i enhver henseende. Han havde længe været overførsterens trofaste ledsager og havde tjent i hæren. Anden dags aften var de nær ved hovedstaden, og Samson viste Edward St. Pauls kirken, Westminster Abbediet og andre seværdigheder. Hvor skal vi tage hen? Spurgte Edward. Det bedste hotel, jeg kender, er den trehalsede svane i Holborn. Der søger ikke spektakelmagerne hen. De vil kunne have det roligt, og hvis deres forretninger kræver det, kan de leve ubemærket. Det passer netop for mig. Jeg vil gerne under mit ophold i London iagttage alt, uden selv at blive iagttaget. Inden mørket faldt på, var de kommet til hotellet, og hestene blev sat i stald. Edward havde fået et værelse, som han var meget tilfreds med, og da han følte sig træt efter de 2 dages rejse, gik han i seng. Næste dag efterså han brevene, som overførsteren havde medgivet ham, og spurgte Samson, om han kunne vise ham vej. Samson kendte London godt, og Edward begav sig ud for at aflevere et brev, som overførsteren havde meddelt ham var af vigtigt indhold, til en person ved navn Langton. Edward bankede på og blev indladt. Samson satte sig i forværelset, mens Edward blev ført ind i en pragtfuld udstyret stue, hvor han stod ansigt til ansigt med en høj, mager mand, klædt som samtidens rundhoveder. Han afleverede brevet. Herr Langton bukkede og bad Edward tage plads, og efter at Edward havde taget sig en stol, satte han sig selv og åbnede brevet. De er inderlig velkommen, herr Armitage. Jeg ser af dette brev, at de, så ung de end synes at være, er ven af herr Heatherstone og har hans fulde tillid. Han skriver, at de sikkert vil blive nødt til at foretage en rejse nordpå, og at det vil glæde dem at besøge, hvilke som helst breve, jeg muligvis kunne have at sende af den kant til. Jeg skal snart have dem færdige til dem, og for tilfældes skyld skal de blive affattet således, at de kan besmykke deres gerninger, i tilfælde af, at de skulle ønske at skjule deres sande formål. Hvorledes har herr Heatherstone og hans datter det? Rigtig godt. Han skrev til mig i et af sine breve, at han havde en datter af afdøde major Radcliffe hos sig. Ikke sandt? Jo, herr Langton, hun bor i hans hus. Når kom de til London? I går aftes. Agter de at opholde dem her i længere tid? Det kan jeg ikke svare på,
Jeg må lade mig vejlede af deres råd. Jeg har ikke andet at gøre end at aflevere 3-4 breve, som herr Heatherstone har givet mig med. Det er min mening, at jo mindre de lader dem se i byen, des bedre. Der er folk i massevis, som har den beskæftigelse at opsnuse nyankomne og udfritte deres folk, eller på anden måde søge at få vished, i hvilket øje med de er kommet hertil, for de må vide, at det er farlige tider, vi lever i. Under forsøget på at befri os for, hvad vi anså for vilkårlighed, har vi skabt os en langt værre, mere utålelig vilkårlighed. Man må håbe, at det, der er foregået, vil gøre ikke alene konge, men også folkene klogere, end de har været. Nå, hvad vil de så? Straks tage herfra? Ja, ganske vist, hvis de anser det rådeligst. Mit råd til dem er da, at de straks skal forlade London. Jeg skal give dem nogle breve med til mine venner i Lancashire og Yorkshire. I begge disse grevskaber kan de opholde dem ubemærket. Men foretag ikke noget overilet skridt. Spørg dem godt for, og lad dem lede af dem, der, hvis det anses for rådeligt og klogt, vil gøre fælles sag med dem. Jeg behøver ikke at sige mere. Kom igen i morgen formiddag, så skal jeg have brevene færdige til dem. Edvard rejste sig for at gå og takkede herr Langton for hans velvilje, hvorpå han forlod huset og afleverede de andre kreditiver, af hvilket det eneste, der var af vigtighed i øjeblikket, var det, der åbnede ham kredit. De andre var til forskellige medlemmer af parlamentet, der anmodes om at behandle herr Armitage som en god ven af overførsteren og i nødstilfælde hjælpe ham på bedste måde. Edvard vendte da tilbage til hotellet. Inden han gik i seng, fortalte han Samson, at han havde fået besked om, at han skulle forlade London i herr Heatherstones ærne og blev måske nogen tid borte. Han endte med at ytre, at han anså det for unødvendigt at tage ham med sig, da han godt kunne undvære ham, og herr Heatherstone ville blive glad ved at se ham igen. Som de vil, sagde Samson. Når jeg skal tage hjem? De kan gerne tage afsted i morgen, så snart de vil. Jeg har intet brev at sende med tilbage. De kan sige til dem derhjemme, at jeg er rask og skal skrive til dem, så snart jeg har noget at meddele. Edvard gav Samson en god drikkeskilling og ønskede ham lykkelig rejse. Til bestemt tid den næste dag indfandt Edvard sig hos herr Langton, der modtog ham meget hjerteligt. Jeg har besørget alt muligt til dem, herr Armitage. Her er et brev til 2 katolske damer i Lancashire, der vil drage omsorg for dem. Her er et til en ven af mig i Yorkshire. De kan stole på begge parter. Og nu farvel. Er det dem muligt, så forlad London inden aften. Jo før, des bedre. Hvor er deres tjener? Han er i morges vendt tilbage til herr Heatherstone. Det har de gjort ret i. Skynd dem så at forlade London og vær ikke overilet i deres handlemåde. De forstår mig nok. Hvis nogen giver sig i snak med dem på landevejen, så tro ikke på forsikringer. De rejser naturligvis til deres slægtninge i det nordlige. Har de skydevåben? Ja, jeg har et par pistoler, der har tilhørt major Radcliffe. Så er de gode, det indestår jeg for. Ingen forstod sig bedre på våben end han. Farvel, herr Armitage, lykke på rejsen. Herr Langton rakte Edvard hånden, og den unge mand tog ærbødig afsked. Slut på 21. kapitel. Toogtyvende kapitel af Børnene i Nyskoven af kaptajn Marriott, oversat af Otto Hüpfner. Denne LibriVox-indspilning er offentlig ejendom. 22. kapitel. Edvard var sikker på, at Langton ikke ville have rådet ham til at forlade London, hvis han ikke havde ment, at der var fare ved at blive der. Han gik derfor først hen til Hamborger-købmanden, som gav ham et kreditiv til en ven af sig, der boede i York. Derefter vendte han tilbage til gæstgivergården, pakkede sine sædelposer, betalte sin regning og red nordpå. Da det var sent ud på eftermiddagen, før han kom uden for hovedstaden, nåede han den første dag ikke længere end til Barnet, hvor han holdt stille ved kroen. Så snart han havde skaffet sin hest i stald og givet den foder, gik han med sin sædelpose under armen ind i gæstestuen, hvor alle de rejsende samledes. Efter at han havde bestilt sig en seng og givet værtinden sine sadelposer i forvaring, satte han sig ned ved kaminen.
Edvard havde ikke gjort nogen forandring i den dragt, han havde båret, siden han optogs i huset hos herr Heatherstone. Han gik med højpullet hat og ville efter dragten at dømme blive antaget for at høre til rundhovedernes parti. Hans sværd og akselskærf havde dog et mere strålende udseende end det, som rundhovederne sædvanligvis bar. Da Edvard trådte ind i gæstestuen, var der tre personer til stede, hvis ydre ikke var videre tiltalende. De mønstrede ham skarpt, da han trådte ind med sine sadelposer, og en af dem sagde, "Det er en køn hest, de red på, min herre. Skridter den godt ud?" "Ja," svarede Edvard kort. "De skal nordpå," spurgte den anden person videre. "Nej, ikke ganske," svarede Edvard, i det han gik hen til vinduet for at undgå videre samtale. "Rundhovedet er nok hoven," ytrede en af selskabet. "Ja," svarede den første. "Det er let at se, at han ikke er vant til at blive tiltalt af dannede mennesker. Jeg vil ikke tage meget for at flække ørerne på ham." Edvard skyttede ikke om at svare. Han lagde armene over kors og så hånligt på den talende. Værtinden, som havde hørt samtalen, kaldte nu på sin mand og bad ham gå ind i stuen for at hindre yderligere fornærmelser mod den unge herre, der lige var kommet ind. Værten, som kendte vedkommende, trådte til og sagde, "Vil I nu se at skrubbe af hurtigst muligt? Ned i stallen med jer, ellers skal jeg sende bud efter nogen, som I ikke synes om." De tre mænd rejste sig og brystede sig, men de adlød dog værtens befaling og forlod stuen. "Det gør mig ondt, unge herre, at disse spektakelmagere har fornærmet dem. Jeg vidste ikke, at de var herinde. Vi kan ikke godt nægte at tage imod deres heste, men vi kender dem og ved, hvad det er for nogle fyre. Hvis de har en lang rejse for, gør de bedst i at ride i selskab med andre." "Tak for deres advarsel, min gode vært," svarede Edvard. "Jeg antog dem for landevejsrøver eller noget af den slags." "De har gættet rigtigt, herre, men der er endnu ikke skaffet noget bevis imod dem. Ellers ville de ikke være her. I disse tider har vi ofte underlige kunder. Det er dårligt nok, vi ved, hvem vi giver husly. Jeg tvivler ikke om, herre, at de har et godt sværd, men jeg håber, at de også har andre våben." "Det har jeg," svarede Edvard, i det han slog sin vams til side og viste sine pistoler. Tidlig næste morgen stod han op og gik ned i stallen for at fodre hesten. De tre mænd var i stallen, men de sagde ikke noget til ham. Edvard gik ind i krostuen igen, bestilte frokost, og så snart han havde fået den til livs, tog han sine pistoler frem for at lade dem. Mens han var beskæftiget hermed, løftede han tilfældigvis øjnene op, og så da en af fyrene stå med ansigtet mod ruden og iagttage ham. Efter at han havde gemt sine pistoler, betalte Edvard sin regning og gik igen ud i stallen, hvor han bad staldkalen sadle hans hest. Så snart det var gjort, steg han op og red bort. Inden han var vel ude af byen, jagede landevejsrøverne i strak karriere forbi ham på tre fyrige heste. "Vi mødes nok igen," tænkte Edvard, som i nogen tid red ganske jævnt, men derefter lod den trave bedre ud, da det var hans hensigt at ride et langt stykke vej den dag. Han havde reddet en 15 mils vej, da han nåede til en hedestrækning, og mens han vedblev at holde hesten i stærk trav, opdagede han de tre røvere en fjering vej forude. De red ned ad en bakke, som var imellem ham og dem, og snart tabte han dem igen af syne. Edvard holdt sin hest an for at lade den puste lidt, og red langsomt ned ad bakken. Han havde snart nået toppen af den, da han hørte pistolskud, og straks efter kom en rytter galopperende hen imod ham. Han havde en pistol i hånden og vendte hovedet bort. Grunden hertil blev snart indlysende, for lige efter viste de tre landevejsrøvere sig i ivrig forfølgelse af ham. Den ene af dem affyrede sin pistol på den flygtende, men den forfejlede sin retning. Denne besvarede skuddet og havde taget godt sigte, i det en af røverne faldt. Alt dette skete så pludselig, at Edvard næppe fik tid til at trække sin pistol frem, før de andre var kommet på siden af ham og jo forbi. Edvard sigtede på den anden røver, i det han for forbi ham, og manden sejnede af hesten. Da den tredje stigemand så det, drejede han sin hest til siden af vejen, satte over et gære og jo bort. Den, der var blevet overfaldet, holdt sin hest an, da Edvard kom ham til hjælp, og red nu hen til ham med de ord, "Jeg må takke dem, min herre, for deres hjælp. Disse banditter var mig for mandstærke." "Jeg håber ikke, de er såret," svarede Edvard. "Nej, ikke spor, som de kan se.
De overfaldt mig en halv mils vej herfra. Jeg red nordpå, da jeg pludselig hørte hovslag bag mig. Jeg så mig om og var straks på det rene med, hvad det var for folk. Derfor svingede jeg bort fra vejen, hen til et krat tæt derved, for at de ikke skulle omringe mig. Den ene af de tre red frem for at spærre mig vejen, og de andre to red om bag krattet for at falde mig i ryggen. Jeg så da, at jeg havde skilt dem ad, og kunne vinde et forspring for dem ved at ride tilbage igen, hvilket jeg altså gjorde så hurtigt jeg kunne, og straks efter gav de sig til at forfølge mig. Slutningen så de selv. Mellem os sagt har vi gjort kål på banden, for begge disse fyre her ser ud til at være døde, eller dog nær ved det. Hvad skal vi gøre med dem? Lad dem ligge, hvor de ligger, sagde den fremmede. Jeg har hastværk med at komme videre. Jeg har vigtige forretninger i York, og kan ikke spilde min tid med at afgive forklaringer. Da Edvard ønskede at komme videre, var han enig med den fremmede. Jeg skal også nordpå, og det er mig meget om at gøre snarest muligt at komme til mit bestemmelsessted. Så vil vi med deres tilladelse ride sammen, sagde den fremmede. Han havde et så frimodigt væsen, at Edvard straks gik ind på hans forslag. Det var en kraftig og smuk ung mand, tilsyneladende et par og 20 år, rigt, men ikke pralende klædt, efter moden med fjer i hatten. Mens de red hen ad vejen, indlod de sig i nogen tid i samtale om ganske ligegyldige ting, og ingen af dem forsøgte ved noget spørgsmål at udforske, hvem hans rejsefælle egentlig kunne være. Edvard havde mere end en gang tænkt på, hvad svar han ville give, ifald hans rejsefælle faldt på at spørge ham derom og om anledningen til hans rejse, og var endelig blevet enig med sig selv om, hvad han ville sige. Lidt før middag standsede de deres ridt ved en lille landsby for at lade deres heste hvile. Den fremmede ytrede, at han undgik de større byer, da han ikke godt tilfredsstillede folks nysgerrighed eller ønskede sine skridt bevogtede. Og hvis Edvard ikke havde noget imod det, kendte han egnen så godt, at han kunne spare tid, der som han måtte bestemme rejseruten. Som man vel kan tænke sig, lod Edvard sig ikke dette sige to gange, og på hele deres rejse kom de ikke igennem nogen by, og tog kun ind i små, uanselige kroer ved landevejen, hvor de var fri for at blive iagttaget. Det var imidlertid umuligt, at denne tilbageholdenhed kunne vare længe ved, da de med hver dag blev mere og mere fortrolige med hinanden. Endelig sagde den fremmede, Herr Armitage, vi har rejst nogen tid sammen og udvekslet tanker og følelser med hinanden, men med tilbørlig tilbageholdenhed med hensyn til os selv og vores planer. Skal dette blive således? I så tilfælde behøver de naturligvis blot at sige ja, men dersom de skulle være tilbøjelige til at tro på mig, der har jeg netop samme følelser over for dem. Af deres strakte dømme vil jeg tro, at de tilhører det parti, hvoraf jeg er modstander. Men deres sprog og væsen er ikke i overensstemmelse med deres strakt. Og jeg tror, at en hat med fjer ville klæde deres hoved bedre, end den spidse tingest, som det nu bærer. Det kan jo være, at dragten kun er anlagt som en forklædning. Det må de selv bedst vide. Imidlertid føler jeg som sagt tillid til dem, hvad parti de så end hører til. Og jeg kan ikke andet end rose dem for deres forsigtighed i disse tider. Jeg er lidt ældre end de, og kan måske give dem et råd. Jeg står i taknemmelighedsgæld til dem, og kan derfor ikke forråde dem. I det mindste håber jeg, at de vil tro det. Det vil jeg gerne, og jeg vil ganske ærligt svare dem, herr Chalona, at den dragt, som jeg nu har på, ikke er den, som jeg ville bære, ifald det stod til mig at vælge. Det tror jeg med, svarede Chalona. Jeg kan ikke frigøre mig for den tanke, at de rejser nordpå i samme anliggende som jeg, nemlig for at slå et slag for kongen. Der som det også er deres ærne, har jeg to gamle slægtninge i Lancashire, som er vores sag inderlig hengiven. Det er dem, jeg nu tager hen til for at opholde mig i deres hus, indtil jeg kan støde til hæren. Hvis de vil, kan de godt følge med mig. Jeg lover dem god behandling og sikkerhed, så længe de er under deres tag. Og navnene på deres slægtninge, herr Chalona, spurgte Edvard. Dem skal de få, for når jeg har tillid til nogen, har jeg det fuldt ud. Deres navn er Cunningham. Edvard tog sine breve op af sin sidelomme og rakte sin rejsefælle et af dem. Adressen var til velborgne fru Cunningham, Portlake ved Bolton i Lancashire. Det er til denne adresse, jeg skal, sagde Edvard. Om det er vedkommende, som de sigter til, må de bedst vide. Chalona bræste i en høj latter.
Det er udmærket. To mænd mødes, som begge rejser i samme ærne på vejen til samme mødested, og i 3 dage våger de ikke at betro sig til hinanden. Tiderne kræver forsigtighed, svarede Edvard, i det han atter stak sit brev i lommen. De har ret, svarede Schalloner, og de er af samme mening som jeg. Jeg ved nu, at de har både forsigtighed og mod. Schalloner talte om udsigterne for krigen. Han fortalte, at kong Karls hær var veldisciplineret og godt forsynet med alt. Der var folk i massevis i England, som ville gøre fælles sag med dem, så snart den var rykket langt nok ned i England. Min fader faldt i slaget ved Naseby, i spidsen for sine folk, sagde Schalloner efter et lille ophold. De styrende har set deres snit til at bebyrde godset med bøder og afgifter, så det udbytte, det nu giver, er svundet ind fra tusinder til hundreder. Og havde jeg ikke mine gamle brave tanter, som forsyner mig rigeligt med penge, ville jeg kun være en fattig adelsmand. Så deres fader faldt ved Naseby, sagde Edvard. Var de selv med der? Ja, jeg var, svarede Schalloner. Min fader faldt også ved Naseby, sagde Edvard. Gjorde han det? Spurgte Schalloner. Jeg mindes ikke navnet. Armitage. Så havde han vel ikke selvstændig kommando, vedblev Schalloner. Jo, han havde, svarede Edvard. Der var ingen af det navn blandt officererne, så vidt jeg kan huske, sagde Schalloner med en vantro mine. Jeg har talt sandhed, svarede Edvard, og jeg har nu sagt så meget, at jeg for, at de ikke skal have mistanke til mig, må sige mere, end jeg måske burde have gjort. Mit navn er ikke Armitage, skønt jeg har lavet mig kalde således i nogen tid. Min fader var Oberst Beverly. Schalloner stussede. Jeg er vist på, at hvad de siger er sandt, sagde han omsider. Jeg har siddet og tænkt på, hvem det var, de mindede mig om. De er deres faders udtrykte billede. Jeg kendte godt herr Beverly. En modigere herre har aldrig draget sit sværd. Ved I hvad? Vi må være svorne venner i liv og død, Beverly, vedblev Schalloner og rakte sin hånd frem. Edvard greb den med glæde og fortalte nu sit levnedsløb. Da han endte, sagde Schalloner, vi hørte alle tale om Arnwoods brand, og det er endnu i dette øjeblik en almindelig tro, at alle børnene omkom. Det er en af de rædselshistorier, som ammerne fortæller børnene, og mangt et barn har grædt over deres formentlige død. Men sig mig nu, hvis de ikke var truffet på mig, var det deres hensigt at træde ind i hæren under deres påtagende navn Armitage? Jeg ved næppe selv, hvad jeg havde til hensigt. Jeg trænger til en ven at rådføre mig med. Og de har fundet en sådan, Beverly. Jeg skylder dem mit liv og vil betale min gæld, så vidt det står i min magt. De må ikke skjule deres navn for vor konge. Selve navnet Beverly er et pas. Men Oberst Beverlys søn vil blive modtaget med sand jubel. Alene navnet vil blive betragtet som et lykkevarsel. Deres fader var den bedste og mest trofaste soldat, som nogensinde drog sit sværd. Og hans minde hædres som den, hvem ingen har overgået i troskab og hengivenhed for sin konge. Edvard glædede sig meget ved denne æresbevisning, som blev vist hans faders minde, og mere end en gang havde han tårer i øjnene, da Schalloner gentog sine lovtaler. Sent om aftenen kom de til Portlake, en stor gammel herregård, der lå i en have fuld af smukke gamle træer. I det de red op igennem alléen, blev Schalloner genkendt af en af opsynsmændene, som ilede i forvejen for at melde deres komme, og tjenerne havde åbnet døren for dem, inden de kom derhen. I forhallen modtogs de af de gamle damer, som viste deres glæde over at se deres søstersøn, da de havde næret stor frygt for, at noget skulle være tilstødt ham. Ja, der kunne nær være tilstødt mig noget, svarede Schalloner, hvis der ikke var ydet mig betimelig ven her, om hvem jeg, trods hans puritanske dragt, næppe behøver at sige jer, at han er en af dem, som er den gode sag hengiven, når jeg betror eder, at han er en søn af den Oberst Beverly, som faldt ved Naseby sammen med min fader. Ingen kan da være mere velkommen, svarede de gamle damer, og rakte Edvard hånden. De gik derpå ind i en dagligstue, og der blev straks givet ordre til at sætte aftensmaden på bordet. Vore heste vil blive godt passet, Edvard, sagde Schalloner. Vi behøver ikke længere at have øje med dem. Og nu, kære tanter, har I ingen breve til mig? Jo, der er flere, men du går bedst i at spise først.
Nej, lad mig få brevene først. Vi kan læse dem, inden vi spiser, og tale om dem ved bordet. En af damerne hentede brevene, som Charlona efterhånden, som han blev færdig med dem, rakte Edvard til gennemlæsning. De var fra general Middleton og nogle andre af Charlonas venner, som stod ved hæren og meddelte ham, hvad der gik for sig, og hvilke udsigter de mente at have i fremtiden. De ser heraf, at de allerede har brudt op, sagde Charlona, og jeg synes, at planen er god. Den har bragt general Cromwell i en mislig stilling. Vor hær er nu imellem hans armé og London. Vi kan nu i vore rækker optage vore engelske tilhængere, som uden fare kan slutte sig til os, efterhånden som vi rykker frem. Det har været et dristigt skridt, men til lige et godt, og bliver de blot lige så godt ved, som de har begyndt, får vi nok held med os. Parlamentsherren er ikke så stor som vor, og vi vil hver dag få ny tilvækst. Kongen har sendt bud efter jarlen af Derby, der ventes at ville støde til hæren i morgen. Hvor er hæren for øjeblikket? Spurgte Edvard. I aften vil den kun være et par mils vej fra os. I morgen vil vi melde os, hvis de synes. Inderlig gerne, svarede Edvard. Efter at have talt sammen endnu en times tid, blev de vist ind på deres værelser og gik til ro. Slut på 22. kapitel. Treogtyvende kapitel af Børnene i Nyskoven af Kaptajn Marriott, oversat af Otto Høpfner. Denne LibriVox-indspilning er offentlig ejendom. 23. kapitel. Næste morgen, inden de var kommet op af sengen, kom der et bud med brev fra general Middleton. Af ham fik de at vide, at kongens hær aftenen i forvejen havde kamperet ikke 6 mil fra Portlake. Mens de klædte sig på, henledte Charlona Edvards opmærksomhed på, at en ringe forandring i hans dragt ville være nødvendig. Han førte ham derfor til et klædekammer, hvor nogle sæt af hans egne klæder, som han havde båret, da han var yngre og spinklere end nu, var lagt til side, og bad Edvard gøre brug af dem. Edvard, som indså, at Charlona havde ret, valgte så hurtigt andre klæder og forvandledes derved til en smuk kavaler. Så snart de havde spist frokost, tog de afsked med de gamle damer, steg til hest og begav sig afsted til lejren. En times ridt bragte dem til forposterne. Efter at have meldt sig for den vagthavende officer, førtes de til general Middletons telt. "Jeg har savnet dem, Charlona," sagde Middleton. "Vi er i færd med at samle en deling hestfolk. Hertugen af Buckingham kommanderer den. De har megen indflydelse her i grevskabet, og vil uden tvivl kunne skaffe os mange dygtige folk. Hvor er jarlen af Derby? Han støtte til os i morges. Vi har marcheret så hurtigt, at vi ikke har fået tid til at optage vores tilhængere. Og general Leslie? Er slet ikke i godt humør. Hvorfor det, ved jeg ikke. Vi har for mange præster i hans hær. Men hans majestæt må nu være at få i tale. Hvis de er rede til at træde frem for ham, skal jeg forestille dem. Og når det er gjort, vil vi tale om tingene. General Middleton gik med dem hen til det hus, hvor kongen havde opslået sit nattekvarter, og efter at de havde ventet nogle minutter, blev de stille for ham. Tillad mig, deres majestæt, sagde general Middleton efter de første hilsner, at forestille dem major Charlona, hvis faders navn ikke er dem ubekendt. Nej, tværtimod, det er os velbekendt, svarede kongen. Jeg tvivler ikke om, at hans søn jo nok har arvet hans mod og troskab. Kongen rakte sin hånd frem, og Charlona bøjede knæ og kyssede den. Deres majestæt vil blive forbavset, når jeg nu forestiller dem for en ædling af et hus, som antages for uddødt. Den ældste søn er oberst Beverly. Nej, virkelig, svarede kongen. Jeg har hørt sige, at hele hans slægt omkom ved branden på Arnwood. De er også velkommen, unge herre. Overmåde velkommen. De må være i vor nærhed. Edvard knælede ned og kyssede hans majestæts hånd, og kongen sagde, hvad kan vi gøre for en Beverly? Alt hvad jeg ønsker er, at deres majestæt vil tillade mig at være i deres nærhed i farens stund, svarede Edvard. En ægte Beverlys svar, sagde kongen. Det må de sørge for, Middleton.
Efter nogle flere rosende ord af hans majestæt, trak de sig tilbage. Men general Middleton blev kaldt ind igen af kongen til audiens på et par minutter for at modtage hans befalinger. Da han så Edvard og Chaloner igen, sagde han til Edvard, "Jeg har befaling til at udnævne dem som kaptajn for rytteriet og ansættelse ved kongens egen stab. Det er en stor ære imod deres faders minde. Chaloner vil sørge for deres uniform og øvrige udrustning. De er gode heste, tror jeg, men de har ingen tid at give bort, da vi i morgen marcherer til Warrington. Har man hørt noget til parlamentshæren? Ja, den er på march imod London af Yorkshirevejen, og har i sinde at afskære os, hvis den kan. Og nu farvel, mine herrer. Jeg har ingen tid at spille." Edvard blev snart ekviperet og forrettede nu tjeneste hos kongen. Da de kom til Warrington, stødte de på en deling ryttere, der var opstillet for at modsætte sig deres videre fremrykning. Disse ryttere blev angrebne og flygtede med stort tab, og da det var klart, at de anførtes af Lambert, en af Cromwells bedste generaler, blev der stor glæde i kongens hær. Men sagen var, at Lambert havde handlet ifølge udtrykkelige ordre fra Cromwell, der havde befalet ham at forsinke kongens march så meget som muligt, men ikke med sin lille styrke våge noget, der lignede en træfning. Efter denne skærmyssel ansås det for rådeligst at sende jarlen af Derby og mange andre fremragende officerer tilbage til Lancashire, for at de kunne samle kongens tilhængere i den kant af landet og i Cheshire. Jarlen forlod altså sammen med henved 200 officerer og adelsmænd hæren i denne hensigt. Det ansås nu for det rigtigste at føre hæren lige til London, men folkene var så udmattede af de uafbrudte hurtige marcher, og vejret var så varmt, at man opgav dette forsæt. Og da Worcester var en by, som var venligt stemt mod kongen, blev det bestemt, at hæren skulle marchere derhen og afvente engelske forstærkninger. Som sagt, så gjort. Byen åbnede sine porte med alle tegn på glæde og hengivenhed, og forsynede hæren med alt, hvad den behøvede. Den første ulykkespost, der nåede dem, var, at jarlen af Derbys følge var fuldstændig sprængt fra hinanden og slået af et ladevejsregiment, der havde overrumplet dem om natten, mens de alle sov, og ingen anelse havde om, at der var nogen i nærheden. Jarlen af Derby selv blev taget til fange, men ikke dræbt som de andre. "Det er dårlige tider, Chaloner," sagde Edvard. "Ja, den er værre end dårlig," svarede denne. "Vi har mistet vores bedste officerer, som aldrig burde have forladt hæren. Følgerne af nederlaget vil nu blive, at ingen slutter sig til os. Men det er endda ikke det værste. Hertugen af Buckingham har gjort påstand på at være øverst befalende, hvilket kongen har nægtet ham, så vi er nu begyndt at kæmpe indbyrdes. General Leslie har åbenbart tabt modet og tvivler om et heldigt udfald. Middleton er den eneste, som gør sin pligt. De kan stole på, at vi har Cromwell over os, inden vi aner det. Her har vi nu ligget i 5 dage, og de fæstningsværker, som det var meningen at opføre, er endnu ikke påbegyndte. Jeg kan ikke andet end beundre kongens tålmodighed." "Den hårde nødvendighed byder ham at være tålmodig," svarede Chaloner. "Han spiller om en krone, og det er en høj indsats, men han kan ikke befale over folks sind, om han end er herre over personerne." "Vi må håbe det bedste," svarede Edvard. "Fælles farer kan forene dem, der ellers ville være splidagtige, og når det er Cromwells hær, kan de måske bringes til at glemme deres skinsyge og enes i den gode sags tjeneste." "Blot jeg kunne tro det samme," svarede Chaloner. "Men jeg har færdedes længere i verden end de, og er en ganske anden mening." Der hengik flere dage nu, uden at der blev opkastet forskansninger, og forvirringen i hæren vedblev at tiltage i omfang, indtil der omsider indløb meddelelser om, at Cromwell næppe var en halv dagsmarch fra dem, og at han havde samlet alle soldaterne på sin vej og rådede nu næsten over den dobbelte styrke af kongens hær. I denne var alt bestyrtelse og forvirring, og Chaloner sagde til Edvard, at alt var tabt, ifald der ikke blev foretaget skridt til at tilbageslå et angreb. Den 3. oktober lod Cromwells hær sig se. Edvard havde størstedelen af natten været til hest som adjudant hos kongen. Tropperne var blevet opstillet så godt det lod sig gøre,
og da Cromwells hær forholdt sig roligt, sluttede man som så, at der ikke ville blive foretaget noget angreb den dag. Ved middagstid vendte kongen tilbage til sit herberg for at nyde nogle forfriskninger oven på det anstrengende ridt. Edvard var hos ham, men inden en times forløb kom der det foruroligende budskab, at herrerne var i kamp med hinanden. Kongen besteg sin hest, der stod opsadlet ved døren, men inden han var reddet ud af byen, kom så godt som hele hans rytteri ham i møde og drev ham tilbage, og de for afsted i en sådan fart, at han ikke kunne standse dem. Så stor var den skræk, der havde grebet dem, at både kongen og hans folk, der omringede ham, nær var blevet revet over ende og trådt under fødder. Cromwell havde ført en stor del af sine tropper over floden, uden at hans modstandere vidste det mindste af det, og da angrebet skete fra en så uventet kant, påfulgte en dødlignende skræk. Der hvor general Middleton og hertug Hamilton havde befalingen, blev der gjort tapper modstand, men da Middleton var blevet såret, og hertugen havde fået skudt sit ene ben af, veg om sider tropperne, og slaget var tabt. Kongen red tilbage ind i byen og traf en afdeling ryttere, hvem Chaloner havde fået overtalt til at gøre modstand. Følg mig, vi vil se, hvad fjenden tager sig for. Jeg tror ikke, han forfølger, og i så tilfælde kan vi endnu samle os efter denne tåbelige skræk. Fuldt af Edvard, Chaloner og flere officerer, red kongen afsted for at spejde, men til sin store ærgrelse opdagede han, at tropperne ikke havde fulgt ham, og det fjendtlige rytteri var nu midt inde i byen. Under sådanne forhold trak hans majestæt sig efter Chaloners og Edvards råd tilbage, drejede hesten omkring og skyndte sig af Worcester. Efter flere timers ridt befandt kongen sig i selskab med hen ved 4.000 mænd af sit rytteri, der før havde grebet flugten, men de var endnu så halvdøde af skræk, at han ikke kunne sætte nogen lid til dem, hvorfor han besluttede sig til at forlade dem. Dette iværksatte han uden at omtale sine hensigter til nogen, end ikke til Chaloner og Edvard, i det han antog, at han ville have større udsigt til at undslippe, hvis han var ganske ene. Først næste morgen opdagede folkene, at kongen havde forladt dem. De besluttede at skilles, og da størstedelen af dem var fra Skotland, at skynde sig det bedste de kunne tilbage til dette land. Chaloner og Edvard rådslog nu om, hvad de skulle gribe til. Det forekommer mig, sagde Edvard leende, at faren ved dette felttog vil bestå i at komme tilbage til vores hjem, til jeg kan med rolig samvittighed forsikre, at jeg endnu ikke har slået et slag for kongen. Ja, det er ganske sandt, Beverly. Når agter de at tage tilbage til Nyskoven? Hvis de tillader mig det, tror jeg, jeg vil følge med dem, sagde Chaloner. Hele forfølgelsen vil vende sig nordpå for at afskære dem, der flygter tilbage til Skotland. Jeg kan derfor ikke tage til Lancashire, og da man jo godt ved, at jeg er ude i landet, vil de søge efter mig overalt. Så følg med mig, sagde Edvard. Jeg skal nok skaffe dem beskyttelse, indtil de kan bestemme dem til, hvad de vil gøre. Lad os ride bort herfra, så kan vi undervejs tale nærmere om tingene. Men de kan være vis på, at jo længere sydpå vi kommer, det sikrere vil vi være. Men dog ikke rigtig sikre, medmindre vi kan skifte dragt. Der vil blive anstillet grundige undersøgelser sydpå for at opspore kongen, da de muligvis formoder, at han vil se at komme velbeholden over til Frankrig. Hør, hvad er det? Jeg hørte geværskud. Lad os ride op ad denne bakke og se, hvad der går for sig derhenne. Som sagt så gjort. De så da, at der er en fjæring vej derfra, vejen skal myssel mellem en del kavalerer og nogle af parlamentshestfolkene. I fuldt firspring jo de ned ad bakken og var et minut efter indviklet i kampen, i det de faldt parlamentstropperne i ryggen. Dette pludselige angreb afgjorde kampen. I den tro, at der var flere end to personer, som styrtede løs på dem, sprængte parlamentstropperne afsted efter kun et par minutters fortsat kamp og lod 5 til 6 af deres folk tilbage på valgpladsen. Tak, Chaloner. Tak, Beverly, sagde en røst, som de straks genkendte. Den tilhørte Grenville, en af kongens pager. Disse fyre, jeg her har med mig, skulle lige til at løbe deres vej, ifald de ikke var kommet os til undsætning. Jeg vil ikke længere være sammen med dem, men følges med dem, hvis de tillader det. Bliv i al fald her, til de andre er kommet afsted,
Jeg skal nok få dem bort. Hør folk, I må adskilles, ellers er der ingen udsigt til frelse for jer. Flere end to skal ikke ride sammen. I kan stole på, at vi ret snart får flere af parlamentstropperne på halsen. De 15-16 stykker, der havde været i følge med Grenville, syntes selv, at Shalonas råd var godt. De red uden videre bort, i det de satte kursen nordpå, og lod Shalona, Edvard og Grenville sammen tilbage på kamppladsen. 12 mænd lå på jorden, enten døde eller hårdt sårede. Hvad jeg vil foreslå, sagde Edvard, er, lad os gøre, hvad vi kan for de sårede, og så trække munderingerne af de faldne parlamentsdragoner og selv iføre os dem. Vi kan da trygt drage igennem landet, da vi vil blive antagende for en af de afdelinger, som er ude efter kongen. Det er et godt indfald, svarede Shalona, og jo før det bliver sat i værk, des bedre. De bandt deres heste til et træ, og efter at have ydet de sårede den hjælp, de kunne, gav de sig til at afklæde tre af parlamentsdragonerne. Derpå aflagde de deres egne klæder, iførte sig fjendens uniform, steg til hest og skyndte sig hurtigst muligt bort. Efter at være kommet 11-12 mil derfra, holdt de deres heste an. Klokken var nu 8 om aftenen, men det var ikke endnu synderligt mørkt. De red derfor videre, indtil de kom til en lille landsby, hvor de steg af ved en kro og satte deres heste i stallen. Vi må forestille os grove og uforskammede, ellers bliver vi mistænkte. Ganske rigtigt, sagde Grenville, i det han gav staldkalen et spark og bad ham råbe sig. De gik ind i kroen og mærkede snart, at folkene var meget bange for dem. De krævede ind, det bedste af alt skulle sættes frem for dem, og de truede med at stikke ild på huset, hvis det ikke skete. Manden og konen jog de ud af deres seng og lagde sig alle tre til at sove i den. Kort sagt, de tædede sig så uforskammede, at ingen tvivlede om, at de hørte til Cromwells rytteri. Om morgenen begav de sig på vej igen, i det de efter Shalonas råd undlod at betale for noget af det, de krævede ind. De red nu hurtigt til og spurgte på alle de steder, de kom igennem, om der var blevet set nogle flygtninge, og kom de til en købstad, forhørte de sig, inden de red ind i den, om der var nogle parlamentstropper der. Ja, så godt gjorde de deres sager, at de efter 4 dages forløb havde nået udkanten af Nyskoven, hvor de skjulte sig i et krat indtil aftenstid, da Edvard tilbød at føre sine rejsekammerater hen til skovløberhuset, hvor han ville lade dem blive indtil videre. Edvard havde allerede lagt sine planer. Hans hovedformål var at bortlede al mistanke om, hvor han havde været, og naturligvis enhver tanke om, at overførsteren havde haft del i hans handlinger. En lykke var det, at han havde skaffet dragt. Til dette satte ham nu bedre i stand til at følge denne plan med held. Han havde besluttet samme nat at føre sine 2 venner hjem til sig, og næste morgen i sin parlamentsmundering ride om til overførsteren og bringe det første budskab om Cromwells held og nederlaget ved Worcester. Ved dette krigspus ville det se ud, som om han havde været sammen med parlamentshæren. På deres ildsomme færd gennem landet havde de erfaret, at budskabet om Cromwells held endnu ikke var nået så langt sydpå. I de tider var der ikke den hurtighed i meddelelser som nu, og Edvard holdt det for rimeligt, at han ville være den første, som bragte overførsteren budskabet. Så snart mørket indtrådte, forlod de 3 rejsende deres skjul, og med Edvard til vejviser nåede de snart skovløberhuset. Her vagte deres komme i første øjeblik ikke ringe forbavselse. Til Humphrey og Pablo var tilfældigvis ude i gården. De hørte sabelklirren, og i det de gik nogle skridt frem, så de gennem mørket, at de pågældende var soldater. Den første tanke, der opstod hos Humphrey, var at løbe hen og stænge døren, men ved nærmere omtanke indså han, at det var det dummeste, han kunne gøre. Han lod det derfor være nok med i en fart at meddele sine søstre, at de kunne vente sig besøg, og blev selv stående ved døren for at tage imod de kommende. Edvards stemme, som kaldte ham ved navn, forjog al frygt, og i næste øjeblik omfavnedes den ældre bruder af sine søskende. Ledsaget af Humphrey og Pablo gik de alle 3 ud i stallen og jog de derværende heste ud for at give plads for deres egne. Så snart de havde fået tilstrækkeligt foder, gik ejermændene ind igen, og Shalona og Grenville blev nu forestillet for husets beboere.
Aftensmaden stod snart på bordet, men de nyankomne gæster var for sultne til at tale under måltidet, så der var kun ringe oplysninger at få den aften. Imidlertid fik Humphrey at vide, inden Alice og Edith gik ud af stuen for at redde seng til de nyankomne, at alt var tabt, og at deres gæster var flygtet fra slagmarken. Da sengene var rede, forføjede Shalona og Grenwell sig til ro, men Edward blev siddende endnu en halv times tid sammen med Humphrey for at meddele denne, hvad der var hændet. Naturligvis kunne han ikke gå i enkeltheder, men sagde sin bror, at han kunne få mere at vide af deres nye gæster, når han selv var taget bort igen, hvilket han allerede måtte tidligt om morgenen. Se nu, Humphrey, mine to venner kan af mange grunde ikke blive her i huset, men vi har jo nøglen til Claras hus. Der kan de opslå deres bolig, indtil de finder udvej til at komme bort til udlandet, hvilket er deres hensigt. Jeg må afsted over til overførsteren i morgen, men i overmorgen skal jeg komme igen. Brødrene sagde derpå hinanden godnat. Næste morgen, længe før deres gæster vågnede, var Edward blevet vækket af Humphrey og fandt Pablo for døren med hans hest. Edward, som havde trukket sin parlamentsmundering på, sagde i hast farvel til dem og begav sig tværs gennem skoven til overførsterens bolig, hvor han ankom, før en beboerne var stået op. Den første, han så, var Osvald. Edward vinkede af ham, men Osvald kendte ham ikke ved første øjekast og slendrede temmelig magelig hen imod ham for at få at vide, hvad rytteren vel ville have underretning om. Men Edward kaldte ham Osvald, og det var nok. Med få ord fortalte Edward ham, at alt var tabt, og at han kun var undkommet ved at bytte klæder med en af fjenderne. Nu er jeg kommet herhen for at bringe overførsteren dette budskab, Osvald. De forstår mig vel nok? Ja, naturligvis, herr Edward, og jeg skal nok sørge for, at det bliver folk bekendt, at de hele tiden har kæmpet på Cromwells side. Jeg vil råde dem til at vise dem i denne dragt resten af dagen, så vil vi alle blive beroliget. Skal jeg gå ind til overførsteren før de selv? Nej, Osvald, jeg har naturligvis ikke nødig at blive fremstillet for overførsteren. Jeg må nu ride hen til hans hus og melde mig. Farvel så længe. Jeg ser dem jo nok i løbet af dagen. Edward gav sin hest af sporene og kom ridende i fuld firspring hen til overførsterens hus. Herved gjorde han ikke så lidt spektakel nede i gården, i det han red ind til stor forbavselse for Samson, der kom ud for at se, hvad grunden var. Han blev ikke så lidt forskrækket ved at få øje på Edward, der sprang af hesten, lod Samson sætte den ind i stallen og gik ind i køkkenet og forskrækkede Føbe, der var i færd med at lave frokosten i stand. Uden at sige et ord til hende, gik han hen til overførsterens værelse og bankede på. Hvem der? Spurgte overførsteren. Edward Armitage, lød svaret, og døren gik op. Overførsteren trådte et skridt tilbage ved synet af soldaterdragten. Min kære Edward, det glæder mig at se dem i en hver som helst dragt, men sæt dem ned og fortæl alt. Alt er snart fortalt, svarede Edward, og han berettede da i få ord, hvorledes han var undsluppet, og grunden hvorfor han havde beholdt soldatertøjet på og lod sig se i det. De har handlet klogt og sandsynligvis frelst mig. I alt fald har de bortledet al mistanke, og de, som er satte ud på mig som spioner, vil ikke have noget at sige uden til min fordel. Deres fraværelse er blevet udlagt på forskellige måder og meldt til højere vedkommende, og som følge heraf er mistanken blevet vagt. Deres tilbagekomst som en af parlamentssoldaterne vil nu gøre ende på alle ondsindede gisninger. Kære Edward, de har gjort mig en stor tjeneste. Patience og Clara vil blive glade over at få deres gamle husfælle igen. Men hvad de vil synes om dem i den dragt, tør jeg ikke indlade mig på at sige. Imidlertid takker jeg Gud for, at de er vendt tilbage med hele lemmer, og det skal være mig en inderlig glæde at se dem gøre tjeneste igen i den mere fredelige sekretærdragt. Med deres tilladelse vil jeg ikke aflægge denne klædning den første dag, jeg er her, da det måske er lige så godt, at jeg bliver set i den. De har ret. Behold den blot på i dag. I morgen kan de atter iføre dem deres sædvanlige dragt. Gå nu ind i dagligstuen. Der vil de uden tvivl finde Patience og Clara, længselsfuldt ventende på dem. Om 10 minutter skal jeg være hos dem igen.
Edvard forlod stuen og gik ned. Det er næppe nødvendigt at sige, med hvilken fryd og glæde han blev modtaget af Patience og Clara. Da Edvard og overførsteren senere på dagen talte sammen, sagde denne: "De kan nu selv indse, at for tiden kan der ikke gøres mere. Hvis det behager herren, kommer nok den tid engang, da kongen vil blive genindsat på sin trone. For øjeblikket må vi bøje os for dem, der nu har magten. Og jeg vil ganske ærligt sige dem, at det er min mening, at Cromwell stræber efter enevælden, og også vil komme i besiddelse af den. Det er måske også bedst, at vi for en tid må døje den ydmygelse, da det regiment kun kan holdes ved lige en tid, og det kan blive anledning til, at kongen bliver mere prøvet og bedre skikket til at regere, end han for øjeblikket synes at være." "Ja, måske," svarede Edvard. "Jeg må sige, at det korte felttog, jeg har gennemgået, har i høj grad åbnet mine øjne. Jeg har kun set ganske lidt af sand ridderlig følelse hos dem, der har sluttet sig til kongens krigskræfter. Den her, der var samlet, bestod af højst forskellige elementer, at jeg ikke forbavses over udfaldet. Et er imidlertid vist, at der må herske en bedre orden imellem alle parter, før et menneske som Cromwell kan blive fjernet fra sin stilling. Og for øjeblikket må sagen betragtes som tabt." Slut på 23. kapitel. Fireogtyvende kapitel af Børnene i Nyskoven af Kaptajn Marryat, oversat af Otto Høpfner. Denne LibriVox-indspilning er offentlig ejendom. Fireogtyvende kapitel. Den næste dag tog Edvard igen sin jægerdragt på, mens der blev syet en ny til ham, og gik så hjem til skovløberhuset, hvor han med overførsterens samtykke agtede at tilbringe nogle dage. Naturligvis havde Edvard ikke undladt at underrette overførsteren om de planer, som han havde for med hensyn til Shalona og Grenville, og havde fået hans samtykke, hvortil hans foresatte til lige rådede ham til hurtigst muligt at komme over kanalen. Edvard fandt dem alle meget længselsfulde efter hans komme. Humphrey og Pablo havde været henne ved det ubeboede skovhus. De havde fundet det uforstyrret, ganske som det så ud, da røverne blev taget, og havde bragt alt i orden til de to kavalerers modtagelse. Shalona og Grenville syntes allerede at befinde sig som hjemme, og havde underholdt pigebørnene og Humphrey med en skildring af, hvad de havde oplevet under felttoget. Så snart Edvard kunne slippe bort, gik han udenfor med Humphrey for at tale et par ord med ham. "Nå, Humphrey, nu da du udførligt har hørt alt, hvad jeg har oplevet, siden vi skiltes, lad mig så høre, hvad du har taget dig for." "Jeg har just ikke nogen særlige interessante meddelelser at bringe," svarede Humphrey. "Det hele, jeg kan sige, er, at der ikke har været nogen at besøge os, og at vi ikke har ligget på den lade side, siden du tog bort." "Hvad var det for heste, der stod i stallen?" Humphrey lå og fortalte nu Edvard om den måde, hvorpå det var lykkedes ham og Pablo at fange dem. "Ja, du fortjener sandelig alt mulig ros, Humphrey, og du blev ikke født til at leve så afsides her i skoven." "Jeg tror snarere, at jeg er blevet, hvad jeg er født til," svarede Humphrey. "Skønt jeg må tilstå, at siden du har forladt os, har jeg ikke følt mig så tilfreds som før. Du er nu vendt tilbage, og du gør dig intet begreb om, hvilken forandring jeg kan se, der er foregået med dig, siden du har bevæget dig i verden og deltaget i så mange rystende optrin." "Det kan godt være, Humphrey," svarede Edvard. "Og dog, ved du hvad, skønt jeg brændte af begærlighed efter at tumle mig i verden og drage i krigen, er jeg dog alt andet end tilfreds med, hvad jeg har set, og jeg føler ikke den mindste lyst til at vende tilbage. Tværtimod har jeg mere lyst til at blive her og leve her i fred og ro. Jeg er blevet skuffet, det er sagen. Der er stor forskel mellem verden, således som vi forestiller os den, når vi længes efter den, og således som den tager sig ud." Edvard fortalte derefter, hvad der efter hans hjemkomst var passeret mellem ham og overførsteren, og hvor veltilfreds denne havde været med hans krigspus at komme hjem igen til ham i soldaterdragt. "Mens vi taler om soldater, Edvard, tror du så ikke, at der er rimelighed for, at vi får soldater hertil for at lede efter kongen?" "Det undrer mig, at de ikke allerede har haft dem her," svarede Edvard.
Hvad skal vi gøre, hvis de kommer? Det er der truffet forberedelser til, svarede Edvard. Men jeg havde helt glemt det, indtil du selv siger det. Overførsteren talte med mig om det i aftes, og her er en bestalling til dig som skovbetjent, undertegnet af ham. Du kan bruge den, som du finder hensigtsmæssigt. Her er et andet dokument, der befaler dig at modtage som indkvartering i dit hus to af de soldater, som sender sig til, og give dem ophold og kost, men flere end to er du ikke pligtig at modtage. Til eftersøgningen er forbi, må Shalona og Grenville beholde deres uniformer på og blive her hos os. Og hvis du ikke har gjort brug af de klæder, jeg efterlod her, jeg tænker på min sekretærdragt, så trækker jeg nu den på, da jeg, hvis der skulle komme noget militær hertil med besked til overførsteren, derigennem vil have nogen myndighed over dem. Den ligger i din kiste, hvor du selv lagde den, Edvard. Men det er sandt, du har ikke fortalt mig, hvad du synes om Alice og Edith efter din lange fraværelse. Jeg synes, at de begge to er vokset meget, og er kommet så svært, svarede Edvard. Men jeg må dog ærligt tilstå dig, at jeg synes, det nu er på høje tid, at de kommer bort fra deres nuværende huslige sysler og bliver oplært således, som der passer sig for unge damer. Men hvorledes skal det kunne lade sig gøre, Edvard? Det ved jeg ikke. Jeg tænkte kun lidt derpå, før jeg tog bort og færdedes mellem folk af stand. Men efter at jeg har været ude i verden, erkender jeg, at mine kære søstre ikke er på rette plads. Og jeg har sat mig for at forsøge, om jeg ikke kunne finde en mere passende stilling til dem. Jeg har ikke spurgt til frøken Patience befindende, Edvard. Hvordan har hun det? Hun er lige så god og smuk, som hun altid har været. Hun er vokset meget, hun bliver snart en hel dame. Og Clara? På hende ser jeg ingen forskel. Hun er vel nok vokset noget, men jeg har knap nok lagt mærke til hende. Der kommer Shalona. Vi vil fortælle ham om vores forholdsregler, for det tilfældes skyld, at vi bliver forstyrret af militærpersoner. Det er en ganske udmærket ordning, sagde Shalona, da Edvard havde fortalt ham det fornødne. Det eneste, det kniber med, er at finde ud af, hvilke tropper, der sendes i denne retning, da vi naturligvis må høre til et andet regiment og er blevet forfulgte fra valgpladsen. Jeg skulle mene, at Lamberts eskadroner ikke kommer denne vej. Det vil vi snart få at vide. Hold deres heste opsadlet, for at de kan stå ved døren, hvis nogle af soldaterne skulle vise sig. Jeg tror, at soldaterne vil være her en gang i dag. Jeg er bange for, at det vil være næsten umuligt for kongen at undslippe, ytrede Shalona. Jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal tænke om, at han forlod os således, som han gjorde. Jeg har tænkt en del derover, svarede Shalona. Og jeg tror, at det var ret klogt gjort af ham. Nogle var pålidelige, andre ikke. Det var umuligt at vide, hvem han kunne stole på. Derfor betroede han sig ikke til nogen. Desuden har han bedre udsigt til at undkomme, når han er alene, end når han var i følge med andre. I det hele taget tror jeg, han bar sig klogt ad, og jeg håber, at resultatet vil vise det. Et er sikkert. Alt er nu forbi, og det for lang tid. Vi kan lade vores svær hvile i skeden. Jeg er led og ked af det hele, efter hvad jeg har set, og jeg ville med glæde bo her hos dem og hjælpe dem med at dyrke jorden, borte fra verden og alle dens gevordigheder. Hvad siger de, Edvard? Vil de og deres bror tage mig i tjeneste som arbejder, når alt er blevet roligt igen? Det ville de snart blive ked af, Shalona. De er skabt til restløs virksomhed og til at tumle dem i verden. Ikke desto mindre tror jeg, at jeg under to så elskværdige og smukke husmødre kunne leve vel tilfreds her. Det er alligevel galt af mig at tale således. Mine ord siger lige det modsatte af, hvad jeg i grunden mener. Hvad mener de da? Oprigtigt talt, Edvard, stod jeg og tænkte på, hvilken skam det dog er, at to så yndige pigebørn som deres søstre sådan skal bruges til husligt slid og slæb, og vedblive at være så ukultiverede. Undskyld, at jeg taler så frit. Men det gør jeg, fordi jeg er overbevist om, at hvis de kom i de rette hænder, ville de bryde et hof, og de må sige dem selv, at jeg har ret. Tror de da ikke, at jeg har tænkt det samme? Det er rigtigt nok. Humphrey kan fortælle dem, at vi for mindre end en time siden netop stod og talte om det samme. De må imidlertid betænke de trange kår, jeg lever under. Ja, hvis jeg var i besiddelse af Arnwood.
men den herlighed er nu forbi. Edvard, svarede Shalona, det vil jeg sige dem. Jeg kan sige det, fordi de ved, at jeg skylder dem mit liv, og det er en gæld, som intet kan udslette. Hvis de nogensinde bestemmer dem til at lade deres søstre komme bort herfra, så husk på mine ugifte tanter i Portlake. Det er 2 enlige damer, og jeg tror virkelig, at intet ville gøre dem gladere og lykkeligere, end at tage sig af Edward Beverleys søstre. Vær sikker på det. Men jeg vil være mere sikker på det, hvis de vil finde udveje til at sende dem et brev, som jeg vil skrive til dem. Nej, det vil jeg ikke, svarede Edward. Og taknemmelig erkender jeg betydningen af deres tilbud. Men jeg kan ikke sige mere, før jeg hører, hvad deres gode tanter vil svare på deres brev. Det glæder mig ret at høre det svar af dem, Edvard, og jeg er ikke bange for, hvad mine gode tanter vil svare. Hvad er der på færde, Pablo? Sagde Humphrey til denne, der kom løbende ganske åndeløs. Soldater, sagde Pablo, mange mand galopperer denne vej, galopperer alle vegne. Så må vi klare os ud af denne forlegenhed, Shalona, og jeg håber, at alt siden skal gå godt, sagde Edvard. Bring hesten frem for døren, og Shalona, Dee og Grenville må vente indenfor. Bring også min hest ud, så vil det se ud, som om jeg lige var kommet ridende. Jeg må ind og skifte klæder, Humphrey. Hold udkig, og lad os vide, når de kommer. Shalona og Edvard gik ind, og Edvard trak sin sekretærdragt på. Lidt efter sås en skare ryttere galopperende hen imod huset. De kom snart derhen og holdt deres heste an. En officer, som red i spidsen for dem, tiltalte Humphrey i en brøsig tone og spurgte ham, hvem han var. Jeg er en af skovbetjentene, svarede Humphrey. Og hvis hus er det, og hvem har de her? Huset er mit, herre. 2 af hestene ved døren tilhører 2 soldater, der er kommet hertil for at søge efter dem, som flygtede fra Worcester. Den 3. hest tilhører overførsterens sekretær, der er kommet herover med ordre fra overførsteren angående oprørernes pågribelse. I dette øjeblik kom Edvard ud og hilste på officererne. Overførsteren herr Heatherstone har sendt mig herover for at træffe foranstaltninger til oprørernes pågribelse. Denne mand har fået ordre til at huse 2 soldater, så længe det anses nødvendigt, at de bliver her. Hvad regiment hører de soldater til, som de har her? Jeg tror, de hører til Lamberts korps, men de skal komme ud og svare for sig selv. Sig til dem derinde, at de skal komme ud, sagde Edvard til Humphrey. Ja, herre, men de er slemme at vække, for de har reddet lige fra Worcester, men nu skal jeg ruske i dem. Nej, jeg har ikke tid at vente, svarede officeren. Jeg kender ingen af Lamberts folk, og de kan ingen oplysning give. Kan de ikke tage dem med, herre, og efterlade 2 af deres egne folk i stedet for? Det er besværlige folk for en fattig mand, og de spiser mig ud af huset, sagde Humphrey ydmygt. Nej, svarede officeren leende. Vi kender alle sammen Lamberts folk. Ven eller fjende er for dem det samme. Jeg har ikke noget at sige over dem, og de må se at hjælpe dem på bedste måde. Fremad, march, kommanderede officeren, og hilste Edvard i det, han red afsted. Et par minutter efter var de langt borte. Nu er det vel overstået, bemærkede Edvard. Shalona og Grenville ser alt for unge og godmodige ud til at kunne være nogen af Lamberts galgenfugle. Havde de ladet sig se, kunne de let have vagt mistanke. Vi må imidlertid vente os flere besøg. Hold godt udkig, Pablo. I 3-4 dage vedblev parlamentstropperne at gennemsøge skoven, og der blev aflagt endnu et par besøg i skovløberhuset, men uden at der vagtes nogen mistanke, da Edvard var til stede og afgav sine forklaringer. Vedkommende blev straks sendt bort i en anden retning. Endelig efter en 14-dages forløb var der ikke en soldat mere i skoven. Alle var taget ned til kysten for at ligge på lur efter flygtninge, af hvilke flere var blevet grebne. Humphrey kørte ind til Lymington for at skaffe klæder til Shalona og Grenville, og det blev bestemt, at de skulle klæde sig som skovbetjente, da de derved ville få anledning til at gå med gevær. Så snart Humphrey havde fået det fornødne anskaffet, blev Shalona og Grenville ført hen til Claras hus og tog det i besiddelse,
men viste sig selvfølgelig ikke uden for den lund, der omgav det. Humphrey lånte dem trofast til at holde vagt, og meget vemodige sagde Alice og Edith farvel. Humphrey og Edward fulgte dem hen til deres nye opholdssted. Det var en aftale imellem dem, at Humphrey skulle tage sig af deres heste, da de ikke havde nogen stald ved Claras hus. Ved afskeden leverede Shalona Edward brevet til hans tanter, og Edward begav sig atter til overførsterens bolig og befandt sig igen sammen med Patience og Clara. Edward fortalte overførsteren alt, hvad han havde gjort, i det han bestemt tilrådede, at Shalona og Grenville ikke skulle forsøge at komme til fastlandet, før al forfølgelse var ophørt. Han fremtog også det brev, han havde fået af Shalona, og bad overførsteren have den godhed at sende det afsted. "Ja vel," svarede overførsteren. "Jeg kan få det besøg ud af Langton. På torsdag skal det komme afsted." Dermed ophørte samtalen, og Edward gik hen for at besøge Osvald, mens Heatherstone blev siddende i dybe tanker. Slut på 24. kapitel. Femogtyvende kapitel af Børnene i Nyskoven af kaptajn Marriott, oversat af Otto Høpfner. Denne LibriVox-indspilning er offentlig ejendom. 25. kapitel. I flere dage blev Edvard hjemme og ventede spændt på at høre meddelelsen om, at kongen var blevet grebet. Men han erfarede til sin store glæde, at alle hans anstrengelser var frugtesløse. Men der opsteg i Edvards sjæl et spørgsmål, som gav anledning til megen overvejelse. Siden det var blevet bragt på bane, følte han den store ulempe af, at han stadig overfor overførsteren udgav sig for gamle Armitages sønnesøn. Skulle hans søstre sendes hen til damerne i Portlake, måtte de sendes afsted uden overførsterens vidne, og i så tilfælde ville deres fraværelse snart komme for en dag, eftersom Patience Heatherstone jævnlig plejede at tage over til skovløberhuset. Han forelagde nu sig selv det spørgsmål, om han var berettiget til længere at skjule sin byrd og herkomst for ham. Han indså godt, at han gjorde overførsteren uret ved ikke at vise ham den tillid, han fortjente. At han i begyndelsen af deres bekendtskab havde været berettiget til at være tilbageholden, følte han, men efter at han havde været i kongens hær, og efter de følgende begivenheder, syntes han selv, at han ikke stillede sig i det rette forhold til overførsteren, og han besluttede nu at gribe den bedste lejlighed til at skrifte, hvem han var. Men at gøre det formelt, syntes han var kejtet. Endelig fandt han på, at han straks under tavshedsløfte ville åbenbare Patience det hele. Men først flere dage efter, at han havde taget sin beslutning, fik han lejlighed til at være alene med hende, til ellers var Clara Radcliffe altid sammen med dem. En aften gik Clara imidlertid ikke med, og lod Edward og Patience gå deres sædvanlige tur uden hende. De havde gået nogle minutter i tavshed, da Patience tog til orde. "De er så alvorlige, Edward, og har været det lige siden deres hjemkomst. Er der noget, der piner dem, ud over det, at forsøget glippede?" "Ja, Patience. Jeg har meget på samvittigheden, og ved ikke, hvorledes jeg skal bære mig ad. Jeg trænger til en rådgiver og en ven, og ved ikke, hvor jeg skal finde en sådan." "Jo, Edward, min fader er deres oprigtige ven, og ikke nogen dårlig rådgiver." "Det indrømmer jeg, men det drejer sig netop om noget imellem deres fader og mig. Derfor kan jeg ikke rådføre mig med ham." "Så rådfør det med mig, Edward, hvis det da ikke er en så vigtig hemmelighed, at den ikke kan betros til en kvinde. Mit råd skal blive en oprigtig venindes. Det tror de vel om mig." "Jeg tror endnu mere, for jeg vil tale rent ud. Jeg elsker dem, Patience. Elsker dem så højt, at jeg må takke dem for deres venlige følelser, som de nærer for mig, herr Armitage," afbrød hun ham kort. "Men jeg ville dog ønske, at de ikke havde sagt mig, hvad de nu har betroet mig, og må lade mig råde af min fader." "Skal jeg opfatte deres svar således, at hvis deres fader ikke havde noget at indvende, så har min ringe byrd noget at sige i deres øjne?" "Deres byrd er det ikke faldet mig ind at ofre en tanke,
uden når de selv mindede mig om den. Lad mig da komme tilbage til det, jeg havde at betro dem, Patience. Jeg ville. Der kommer min fader, Edvard, sagde Patience. Herr Heatherstone kom nu hen til dem og sagde til Edvard, jeg har søgt efter dem. Jeg har fået nyheder fra London, som har glædet mig meget. Endelig har jeg opnået, hvad jeg længe har ønsket. De gik hjemad, og overførsteren sagde, så snart de var kommet ind på hans værelse til Edvard, her er skødet på et gods, som jeg længe har ansøgt om at få som belønning for tro tjeneste. Læs det. Edvard tog brevet, hvor i parlamentet meddelte herr Heatherstone, at hans ansøgning om godset Arnwood var blevet bevilget, og at han straks kunne tage det i besiddelse. Edvard blegnede, i det han lagde dokumentet på bordet. Vi vil ride derover i morgen, Edvard, og bese det. Jeg har i sinde at genopføre hovedbygningen. Edvard svarede ikke. Er de ikke rask? Spurgte overførsteren forundret. Jo, svarede Edvard. Jeg tror nok, at jeg er rask, men jeg vil ærligt tilstå dem, at jeg er blevet skuffet. Jeg troede ikke, at de ville have modtaget et gods af sådanne hænder, til med et, der er blevet inddraget på så uretfærdig en måde. Det gør mig ondt, Edvard, sagde overførsteren, om jeg skulle være sunket i deres gode omdømme, men tillad mig at bemærke, at de for så vidt har ret, som jeg aldrig ville have modtaget et gods, hvortil der fandtes levende aftagere. Men med dette forholder sagen sig noget anderledes. Godset Radcliffe er ligeledes blevet inddraget, men tror det, jeg ville modtage det? Aldrig. Men her er en ejendom uden arving. Hele familien omkom ved Arnwoods brand. Derfor valgte jeg mig dette gods, da jeg indså, at jeg ved at erholde det ikke gjorde nogen uret. Jeg håber, de tror mine ord, Edvard. Besvar først et spørgsmål, herr Heatherstone. Sæt det blev bevist, at ikke hele familien, således som man antager, omkom ved branden. Sæt, at der engang i tiden fremstod en retmæssig aftager, ville de så afstå godset til ham? Ja, jeg ville, Edvard, så sandt jeg håber at blive salig, svarede overførsteren, og løftede højtideligt øjnene mod himlen, mens han talte. Når de tænker således, herr Heatherstone, kan jeg nu ønske dem tillykke med, at de har opnået at komme i besiddelse af ejendommen, svarede Edvard. Og dog fortjener jeg ikke så meget ros, da der kun er ringe udsigt til, at min redelighed skal blive sat på prøve. Der er ingen tvivl om, at hele familien er omkommet, og Arnwood vil blive Patience Heatherstones medgift. Edvards hjerte bankede heftigt. Et øjebliks betænkning viste ham, hvorledes han var stillet. Ved herr Heatherstones afbrydelse var han blevet forhindret i at gøre Patience sin tilståelse, og nu kunne han ikke gøre den til nogen, uden at bryde med overførsteren eller gå på akkord med ham, ved at bede om det, han så inderligt ønskede, Patience hånd. Herr Heatherstone bemærkede igen til Edvard, at han så dårlig ud. Han vovede ikke at se på Patience og gik snart i seng, i det han som gyldig undskyldning klagede over voldsom hovedpine. Edvard kastede sig på sin seng, men det var ham umuligt at sove. Han tænkte stadig på dagens begivenheder. Havde han nogen grund til at tro, at Patience gengældte hans kærlighed? Og nu, da hun skulle være arving til et gods, ville der ikke være mangel på bejlere til hendes hånd. Sandt nok, overførsteren havde erklæret, at han ville give afkald på godset, dersom den sande arving meldte sig. Men det var nemt nok at sige, når man var overbevist om, at der ingen arving ville komme. Og selvom han også gav afkald derpå, ville parlamentet overtage det igen, hellere end at det skulle falde i en Beverleys hænder. Gid jeg dog aldrig havde forladt hytten i skoven, tænkte Edvard. Jeg bliver ikke længere end nødvendig under dette tag, men vil tage over og rådføre mig med Humphrey, og kan jeg blot få anbragt mine søstre efter ønske, drager Humphrey og jeg ud for at søge lykken. Ved daggry stod Edvard op, klædte sig på, gik ind og sadlede sin hest. Han bad Samson sige til overførsteren, at han var taget over til skovløberhuset og ville komme igen hen ad aften. Han red gennem skoven og kom hjem, netop som hans søskende sad ved frokostbordet.
Hans forsøg på at være livlig og munter over for søstrene lykkedes ikke, og de var alle bedrøvede over at se ham så bleg og modfalden. Så snart måltidet var forbi, gav Edvard sin bror et tegn, og han og Humphrey gik udenfor. "Hvad er der i vejen, kære broder?" spurgte Humphrey. "Jeg skal fortælle dig det hele. Hør nu," svarede Edvard, som derefter udførligt fortalte ham alt, hvad der var foregået. "Hvis Patience havde tilstået, at hun nærede stærkere følelser for dig," svarede Humphrey, "ville sagen have været simpel nok. Hendes fader kunne ikke have noget at indvende mod partiet, og han ville med det samme med fransk samvittighed kunne have beholdt godset. Men hvis hun fik at vide, at du var Edvard Beverley, tror du så ikke, det ville bevirke en forandring? Hvis det skete, ville det være alt for ydmygende for mig at vide, at jeg kun fik mig en hustru på grund af min rang og stilling." "Jeg forstår mig ikke på de ting, Edvard," svarede Humphrey. "Men jeg har ladet mig sige, at det ikke er let at læse et kvindehjerte. Hvad agter du at gøre?" "Noget, som jeg er bange for, at du ikke vil billige, Humphrey. Det er at ophæve hele vores husholdning her. Der som svaret fra frøkenerne Cunningham er gunstigt, skal mine søstre tage hen til dem. Hvad dernæst mig selv angår, agter jeg at vandre ud af landet, genoptage mit navn og se at få ansættelse i en eller anden fremmed krigstjeneste. Jeg stoler på, at kongen vil hjælpe mig dertil. Og du, Humphrey, kan prøve lykken sammen med mig eller gøre, hvad du helst vil. Så tror jeg, Edvard, at jeg ikke vil tage nogen overilet beslutning. Jeg måtte jo dog være blevet her med Pablo. Derfor bliver jeg her, indtil jeg hører fra dig. Jeg kan jo så holde øje med, hvad der foregår, og lade dig det vide." "Lad gå," svarede Edvard. "Har jeg blot fået min søstre vel anbragt, tager jeg afsted dagen efter." Efter at de havde talt sammen en stund endnu, steg Edvard til hest og vendte tilbage til overførsteren. Det var blevet sent. Aftensmaden stod på bordet. Overførsteren gav ham et brev, der var adresseret til herr Chaloner, og meddelte endvidere Edvard, at der var indløbet efterretning om, at kongen var undsluppen til Frankrig. "Gud være lovet," udbrød Edvard. "Med deres tilladelse, herre, vil jeg i morgen aflevere dette brev til adressaten, da jeg ved, det er af vigtighed." Næste morgen begav Edvard, der ikke havde lukket et øje hele natten, så hen til Claras hus og traf Chaloner og Grenville endnu i sengen. Chaloner læste brevet og rakte det derefter til Edvard. Frøkenerne Cunningham glædede sig forud til at modtage oberst Beverleys døtre og ville behandle dem som deres egne. De bad om, at pigerne ufortøvet måtte blive sendt til London, hvor vognen skulle være for at køre dem til Lancashire. De sendte kaptajn Beverley mange venlige hilsner og bad ham være forvisset om, at der skulle blive vist hans søstre alt muligt omhu. "Jeg er det meget taknemmelig, Chaloner," sagde Edvard, "og jeg vil snarest muligt sende min broder afsted med mine søstre. De tænker vel snart på at vende tilbage til Frankrig. Hvis de tillader det, vil jeg gerne gøre dem følgeskab." "De, Edvard, det vil blive morsomt. Men de tænkte jo ikke på noget sådan, da vi sidst sås. Hvad har bevæget dem til at skifte sind?" Edvard bød dem et hjerteligt farvel, og han red derpå til skovløberhuset. Skønt Alice og Edith var blevet noget forberedte på at skulle forlade deres hjem, havde tidspunktet til deres afrejse dog været så ubestemt, at det nu ramte dem som et hårdt slag. De skulle forlade deres brødre, hvem de elskede så højt, for at tage hen til fremmede, og da de hørte, at de skulle afsted om 2 dage, og at de ikke fik Edvard mere at se, var deres sorg meget stor. Næste dag havde Humphrey travlt med sine forberedelser. De indpakkede en sending levnedsmidler, som skulle hen til Claras hus, og mens Pablo kørte dem derover i vognen, red Humphrey til Lymington og lejede en befordring ind til London næste dag. Vi kan godt med det samme omtale, at de begav sig afsted til fastsat tid og ankom til London 3 dage efter. Der forfandt de vognen ventende på dem, og efter at Humphrey havde overgivet sin søstre til en ældre kammerpige, sagde de ham farvel under mange tårer, og Humphrey ilede tilbage til Nyskoven.
Ved sin tilbagekomst erfarede han til sin store overraskelse, at Edvard ikke, som han havde lovet, havde indfundet sig i skovløberhuset. Med bange anelser jo han afsted gennem skoven, for at erfare grunden hertil. Tæt ved overførsterens bolig traf han Osvald, der meddelte ham, at Edvard var blevet angrebet af en hidsig feber og henlå i en meget farlig tilstand, så han en 3-4 dage havde været fra sin samling. Humphrey skyndte sig at komme af hesten og bankede på hoveddøren. Den åbnede sig Samson, og Humphrey bad om at blive vist op til sin broder. Han fandt Edvard i bevidstløs tilstand, som Osvald havde beskrevet. Humphrey havde siddet en times tid hos sin broder, da lægen kom for at se til sin patient. Han følte hans puls og spurgte Humphrey, om han plejede ham. "Jeg er hans broder," svarede Humphrey. "Ja, hvis de så mærker noget tegn til sved, og jeg synes nu, at der er en svag antydning deraf, må de holde sengeklæderne godt om ham og lade ham svede dygtig. I så tilfælde vil hans liv være reddet." Lægen forlod stuen med løftet om at komme igen sent om aftenen. Humphrey blev siddende endnu 2 timer ved sengen, og da han mærkede, at der var tegn til sved, fulgte han lægens råd og holdt sengeklæderne fast om den syge, til trods for alle Edvards anstrengelser for at kaste dem af. En kort stund rendte sveden rigeligt, Edvards uro lagde sig og gik over til en dyb og rolig søvn. "Gudskelov, så er der altså håb." "Sagde de, der var håb?" gentog en stemme bag ved ham. Humphrey vendte sig om og så Patience og Clara, der ubemærket var trådt ind, stå bag ved sig. "Ja," svarede Humphrey med et bebrejdende øjekast til Patience. "Der er håb efter, hvad lægen siger. Håb om, at han kan forlade dette hus, som han har været så ulykkelig at bo i." Det var en hård og barsk tone, Humphrey antog. Men han troede, at Patience Heatherstone havde været årsagen til hans broders farlige sindstilstand, og at hun ikke havde opført sig vel imod ham. Patience svarede ikke, men faldt på knæ ved siden af sengen og bad stille. I sit hjerte fortrød Humphrey, hvad han havde sagt til hende. Kort efter kom overførsteren over på værelset og rakte hånden frem til Humphrey, der lød som om han ikke så det og ikke tog imod den. "Han har nu Arnwood, det må være nok," tænkte Humphrey, "men han får ikke min hånd i venskab." Overførsteren stak sin hånd ind mellem sengeklæderne, og da han mærkede den stærke sved Edvard lå i, sagde han: "Jeg takker dig, o Gud, for al din godhed, og fordi det har behaget dig at skåne i dette liv." "Hvor er deres søstre, herr Humphrey?" spurgte overførsteren. "Mine søstre er ikke længere i skovløberhuset," svarede Humphrey. "De er rejst hen til nogle venner af os, der har taget sig af dem. Jeg har selv fulgt dem til London, ellers ville jeg før have vidst besked om min broders sygdom og været før heromme." Overførsteren lod til at blive overrasket, men han sagde intet og forlod snart efter værelset. Lidt efter kom han tilbage med lægen, der så snart han havde følt Edvards puls, erklærede, at krisen var overstået, og at den syge, når han vågnede, ville være ved sin bevidsthed. Edvard vedblev at ligge i rolig søvn størstedelen af natten. Lige ved daggry slog han sine øjne op. Humphrey bød ham noget at drikke, hvilket Edvard begærligt greb, og da han så Humphrey, sagde han: "Åh, Humphrey, jeg havde rent glemt, hvor jeg var. Jeg er så søvnig." Med disse ord sank hans hoved ned på puden, og han faldt igen i søvn. Da det var blevet højlys dag, kom Osvald ind i værelset. "Humphrey, det hedder sig, at al fare nu er forbi, men at de har været her hele natten. Jeg vil nu løse dem af, hvis de vil lade mig indtage deres plads. Gå de dem en tur i det dejlige vejr, det vil kvikke dem lidt op." "Det vil jeg også. Mange tak. Min broder har været vågen en gang og er, gudskelov, ved sin fulde samling. Han kender dem nok. Når han vågner, send så bud efter mig." Humphrey forlod så stuen og glædede sig ved at føle den kølige morgenluft vifte sig om kinderne. Han havde ikke været længe ude af huset, før han så Clara komme hen imod ham. "Godmorgen, Humphrey. Hvorledes har de det, og hvordan går det deres broder?" "Han har det bedre, Clara,
og jeg håber, at han er uden for fare. Men Humphrey, hvad gik der af dem, siden de talte således til os, da vi i aftes kom ind i værelset hos den syge? Jeg husker ikke, jeg sagde noget. Jo, de gjorde. De sagde, at der var håb om, at deres broder snart ville være i stand til at forlade dette hus, som han har været så ulykkelig at komme til at bo i. Husker de ikke det? Det kan gerne være, at jeg har sagt det, svarede Humphrey. Så har jeg blot udtalt mine tanker højt. Men hvorfor tænker de således, Humphrey? Af hvad grund kalder de Edvard ulykkelig, fordi han er kommet her i huset? Det vil jeg gerne vide. Patience græd så meget, efter hun var kommet udenfor, fordi de sagde det. Hvorfor sagde de det? Sådan tænkte de ikke for ganske kort tid siden. Nej, kære Clara, det gjorde jeg ganske vist ikke, men sådan tænker jeg nu, og jeg kan ikke meddele dem mine grunde derfor, så de må ikke tale mere derom. Clara tog en stund og sagde så, Patience fortæller mig, at deres søstre er taget bort fra skovløberhuset. Det har de sagt til hendes fader. Det er også sandt, de er taget bort. Men hvorfor er de taget bort? I hvad øjemed er de taget bort? Hvem skal nu passe køerne og gederne og fjerkræet? Hvem skal nu koge deres middagsmad, Humphrey? Hvor kan de undvære dem? Og hvorfor sendte de dem bort, uden at lade mig eller Patience vide, at de skulle afsted? Så vi dog i det mindste kunne have sagt dem farvel. Kære Clara, svarede Humphrey, hvem det voldte ikke så ringe vanskelighed at skulle besvare alle disse spørgsmål, og som derfor besluttede at affærdige hende kort ved at lade som om han var vred. De ved, at de er datter af en fornem mand, og det er Patience Heatherstone også. De er begge af adelig byrd, men mine søstre, ved de jo nok, er kun døtre af en skovbetjent, og min broder Edvard og jeg er heller ikke finere. Det sømmer sig ikke for frøken Patience og for dem at omgås så fortrolige med sådanne simple folk som vi, især nu, da frøken Patience blev arving til så stort gods. Hendes fader har jo fået skøde på Arnwood, og efter hans død tilfalder det hende. Det passer sig ikke, at arvingen til Arnwood omgås skovløberdøtre, og da vi havde venner i nærheden af Lymington, som tilbød at hjælpe os og tage vores søstre i huset til sig, mente vi, det var bedst, at vi tog afsted. For hvad skulle der blive af dem i tilfælde af, at der tilstødte Edvard eller mig noget? Nu vil der blive sørget for dem. Når de så er blevet godt oplærte, kan der blive et par meget nette kammerfruer af dem, tjenlige for en eller anden fornem dame, tilføjede Humphrey spottende. Synes de ikke også det, min smukke Clara? Clara brast i gråd. De er rigtig styg, Humphrey, sagde hun hulkende. De havde ingen ret til at sende deres søstre bort. Jeg tror dem slet ikke. Det er det værste. Og Clara løb derpå ind i huset. Slut på 25. kapitel. Seksogtyvende kapitel af Børnene i Nyskoven af kaptajn Marriott, oversat af Otto Høpfner. Denne LibriVox-indspilning er offentlig ejendom. 26. kapitel. Vores læsere vil måske synes, at Humphrey var for uvenlig, men det var for at undgå at blive udfrittet af Clara. På den anden side må det også indrømmes, at det uden tvivl skar begge brødrene i hjertet, at herr Heatherstone havde fået ejendomsretten til Arnwood, og alt hvad han foretog sig, blev nu set i et falsk lys. Edvard var hissig af naturen. Humphrey var sin bruder hengiven og ængstelig til mode over den fare, hvor i bruderen svævede. Han var endnu mere ophidset end Edvard. Slaget var dobbelt hårdt, da det så ud til, at Patience samtidig med at afvise hans bruder, havde overtaget det gods, som slægten Beverly i århundreder havde ejet. Hvad der gjorde sagen endnu vanskeligere, var, at enhver forklaring under de nuværende omstændigheder var næsten umulig. Kort efter, at Clara havde forladt Humphrey, vendte denne tilbage til sin broders værelse. Han fandt ham vågen og i samtale med Osvald. I det Edvard varmt trykkede sin broders hånd, sagde han, Kære Humphrey, nu bliver jeg snart så rask, at jeg kan forlade dette hus. Det eneste, jeg er bange for, er,
at overførsteren vil udbede sig en forklaring, ikke blot med hensyn til mine søstres bortrejse, men også om flere andre ting. Jeg synes ikke, at man kan bebrejde overførsteren, at han har opnået ejendomsretten til Arnwood. Han ved jo ikke, at der er nogen Beverly i live. Men jeg kan ikke holde ud og stå i fortroligt forhold til ham, efter hvad der er passeret mellem mig og hans datter. Jeg vil derfor bede dig om ikke at forlade dette værelse, så længe jeg endnu er her, medmindre Osvald afløser dig. På den måde kan jeg måske undgå, at overførsteren eller nogen anden indlader sig i privat samtale med mig, eller tvinger mig til at høre på, hvad de har at sige. Det sagde jeg også til Osvald, inden du kom. Vær du kun rolig, Edvard. Jeg er ganske af din mening. Clara kom for lidt siden hen til mig, og jeg havde svært ved at klare for mig, og blev nødt til at være uvenlig for at blive fri for hendes påtrængenhed. Da lægen kom, erklærede han, at Edvard var uden for fare. Det eneste, han trængte til, var at komme til kræfter. Osvald blev sendt over til skovløberhuset for at se, hvorledes Pablo kom ud af det alene. Han fandt alt i den smukkeste orden, men skønt Pablo følte sig stolt over sit ansvar, længtes han dog efter, at Humphrey skulle komme tilbage. Under Osvalds fraværelse den dag forlod Humphrey ikke et øjeblik sygeværelset, og skønt overførsteren flere gange kom derop, kunne han dog ikke finde lejlighed til at tale med Edvard, hvilket øjensynligt var hans ønske. På forespørgsel om, hvordan han havde det, klagede Edvard over stor mathed. Grunden hertil vil snart blive klar for læseren. Flere dage gik, og han følte sig stærk nok til at kunne skifte opholdssted. Det var hans hensigt at forlade overførsterens hus uden herr Heatherstones vidende, for på denne måde at undgå enhver forklaring. En aften efter mørkets frembrud kom Pablo over med hestene. Osvald satte dem i stald, og da vejret næste morgen var smukt og klart, listede Edvard sig kort før daggry sammen med Humphrey ned ad trappen, steg til hest og red til skovløberhuset. Ikke en sjæl i overførsterens hus havde lagt mærke til, at de tog bort. Man må imidlertid ikke tro, at Edvard foretog dette skridt uden et vist hensyn til overførsterens følelser. Tværtimod, han efterlod et brev, som Osvald dagen efter skulle overlevere. I brevet takkede han oprigtigt overførsteren for al den godhed, han havde vist ham, og forsikrede ham om den taknemmelighed, han nærede både over for ham og hans datter. Men, sagde han, der var omstændigheder, som havde gjort det rådeligt for ham at foretage et tilsyneladende så uventet skridt, uden at sige farvel. Det var hans hensigt ufortøvet at indskibe sig til fastlandet og søge sin lykke i krigen. Han ønskede familien alt muligt held og lykke, og ville altid have den i venlig erindring. Humphrey, sagde Edvard, da de havde redet et par mils vej gennem skoven, og solen havde hævet sig på en skyfri himmel. Jeg er til mode som en frigiven slave. Gudskelov, min sygdom har kureret mig for alle mine sorger, og alt hvad jeg nu trænger til, er at komme til at virke for alvor. Du kan tro, Humphrey, Shalona og Grenwell, er vist godt kede af at være indespærret i huset, og jeg længes lige så meget som de efter at komme herfra. Hvad vil du? Følge med eller blive hjemme? Jeg har tænkt over sagerne, Edvard, og jeg er kommet til det resultat, at jeg vil blive hjemme. Du vil indse, at det bliver for dyrt blot at sørge for dig selv, hvor du tager hen, og du må optræde, som det sømmer sig for en Beverly. Vi har lagt penge nok til side til dit underhold et års tid, men når det år er gået, kan du måske trænge til flere. Lad du kun mig blive tilbage. Nu da jeg har en god besætning på gården, kan jeg tjene penge, og jeg tvivler ikke om, at jeg kan tjene så mange, at jeg kan sende dig lidt hvert år til hævdelse af familiens ære. Desuden har jeg en anden grund, hvorfor jeg ikke vil herfra. Jeg har nok lyst til at vide, hvad der foregår her, og holde lidt øje med, hvad overførsteren og arvingen til Arnwood tager sig for. Endelig har jeg ikke lyst til at forlade landet, før jeg ved, hvorledes mine søstre kommer ud af det med frøknerne Cunningham. Det er min pligt at våge over dem. Jeg har taget min beslutning, og du må ikke søge at få mig bort fra den. Det vil jeg heller ikke forsøge på, kære Humphrey, da jeg synes, din beslutning er rigtig.
men jeg beder dig om ikke at tænke på at lægge penge til side til mig. Jeg har ingen store fornødenheder. Kan jeg hjælpe dig, skal du i optræden kunne hamle op med de bedste. Jeg har ingen brug for penge. Som du vil, kære Humphrey. Lad os nu sætte vores heste i galop. Vi vil om muligt i morgen tidlig forlade skoven. På denne tid var al søgen efter flygtningene fra Worcester for længst hørt op, og det var ikke forbundet med vanskelighed at få skibslejlighed. Tidlig næste morgen var alt parat til afrejsen, og Edward, Humphrey, Shalona og Grenville og Pablo begav sig af Southampton til. En af hestene bar det rejsetøj, de havde med. Edward var som sagt godt beslået med penge, i det han dels selv havde sparet nogle sammen, og nu tillige fik beholdningen i skovløberhuset, som var vokset betydeligt. Samme aften gik de ombord med deres heste i et lille sejlskib, og næste dag kom de for en let brise sejlende ind til en lille havnestad i Frankrig. Humphrey og Pablo vendte tilbage til skovløberhuset, meget modfaldende over at have taget afsked med Edward. Åh, herr Humphrey, sagde Pablo undervejs, frøken Alice og frøken Edith tage bort. Jeg gerne tage med. Herr Edward tage bort, jeg gerne følge med ham. De blive hjemme, jeg gerne blive hos dem. Pablo umulig være tre steder. Nej, Pablo, det bedste er at blive der, hvor du kan gøre mest nytte. Ja, det ved jeg. De trænger nu meget til mig, derfor jeg blive hjemme. Ja, Pablo, vi to bliver hjemme, men vi må indskrænke os. Jeg tror, vi må opgive mejeriet nu, da mine søstre er taget bort. Jeg skal sige dig, hvad jeg har tænkt på, Pablo. Vi vil lave en stor indhegnet plads til at lokke hestene ind i om vinteren. Vi fanger så mange som muligt og sælger dem i Lymington. Det vil kaste mere af sig, end at kerne smør. Ja, jeg forstår. Masse arbejde for Pablo. Meget besvær med at lave indhegning. Det får vi ikke meget besvær med, Pablo. Når vi fælder træerne på hver side af skoven og lader dem ligge oven på hinanden, vil dyrene aldrig kunne bryde igennem. Det er meget god idé, spare ulejlighed, sagde Pablo. Men hvad de gør med køerne, når vi ikke laver smør? Vi holder dem og sælger kalvene. Holder dem til at lokke vildkvædet ind i indelukket. Ja, det er godt. Og slippe gamle hest løs for at lokke heste ind i indelukket, vedblev Pablo leende. Ja, vi vil forsøge. Vi må nu vende tilbage til overførsterens hus. Oswald afleverede brevet til herr Heatherstone, som læste det med stor forbavselse. Borte? Er han virkelig borte? Sagde overførsteren. Ja, herre, i morges før daggry. Og hvorfor blev jeg ikke underrettet derom? Spurgte herr Heatherstone. Hvorfor har de, der står i min tjeneste, stået i ledtog med ham? Må jeg spørge om det? Jeg kendte herr Edvard, før jeg kendte dem, herre, svarede Oswald. Så gør de bedst i at følge ham, svarede overførsteren i en vred tone. Meget vel, herre, svarede Oswald og forlod stuen. Du gode Gud, hvor alle mine planer dog er blevet kuldkastet, udbrød overførsteren, da han var alene. Han gennemlæste derpå brevet omhyggeligere, end han først havde gjort. Der er indtruffet omstændigheder, som han ikke nærmere kan gå ind på at forklare. Jeg forstår det ikke. Jeg må have fat i Patience. Herr Heatherstone åbnede døren og kaldte på sin datter. Patience, sagde herr Heatherstone. Edvard har i morges forladt vort hus. Her er et brev, som han har skrevet til mig. Læs det og sig mig så, om du kan tyde den del af det, som er mig uforståelig. Sæt dig ned og læs det opmærksomt igennem. Patience, som var meget bevæget, adlød med glæde faderens anmodning til hende om at læse Edvards brev. Da hun havde læst det, lod hun det falde ned i sit skød og holdt hænderne for ansigtet, mens tårerne piblede frem mellem hendes fingre. Lidt efter sagde overførsteren, er der sket noget mellem dig og Edward Armitage? Patience svarede ikke, men hulkede højt. Hun burde måske ikke have røbet så meget sindsbevægelse, men Humphreys tilbageholdenhed, de udtryk, han havde brugt,
hans affejende svar til Clara og den omstændighed, at hun ikke havde spurgt til Edvard under hans sygdom i forbindelse med hans pludselige forsvinden, uden at sige hende et ord, havde gjort, at hun ikke var herre over sin sorg. Overførsteren gav hende tid til at samle sig. Fortæl mig nu, mit barn, hvad der er foregået mellem Edvard og dig. Han sagde til mig lige før du den aften kom til os, at han elskede mig. Og hvad svarede du? Jeg ved ikke rigtigt, kære fader. Jeg ville ikke gerne være uvenlig mod en, der havde frelst mit liv, og jeg ville ikke sige, hvad jeg tænkte, fordi han var af simpel byrd. Hvor kunne jeg uden dit samtykke opmuntre sønnen af en skovbetjent? Så viste du ham altså fra dig? Jeg tror det nok, eller han antog, at jeg gjorde det. Han havde en vigtig hemmelighed, som han ville betro mig, men i det samme kom du til at afbrød os. Ja, nu, Patience, må jeg bede dig besvare mig et spørgsmål oprigtigt. Jeg havde også en hemmelighed, som jeg måske burde have betroet dig, men jeg antog, at den tillid og godhed, jeg viste Edvard, tydeligt ville sige dig, at jeg intet havde imod en forbindelse mellem jer. Ja, den frihed i den daglige omgang, som jeg tillod jer, burde have sagt dig det. Men din pligt og sømmelighedsfølelse har bragt dig til at handle, som du burde, skønt det stræd mod mine virkelige ønsker. Dine ønsker, fader? Ja, mine ønsker. Der er intet, jeg så gerne havde set som en forbindelse mellem dig og Edvard. Men jeg ville have, at du skulle elske ham for hans egen skyld. Det har jeg gjort, svarede Patience. Igen hulkende, skønt jeg ikke sagde ham det. Overførsteren tog en stund og sagde derpå. Der er ingen grund til at skjule noget, Patience. Jeg må kun beklage, at jeg ikke tidligere har udtalt mig bestemt. Jeg har længe haft mistanke om, og har senere fået vished for, at Edvard Armitage er Edvard Beverly, som antages at være indebrændt på Arnwood til lige med sine søskende. Patience tog sit lommetørklæde bort fra ansigtet og så forbavset på sin fader. Jeg siger dig, at jeg havde stærk mistanke derom, mit kære barn, først på grund af hans ædle ydre og hele væsen, som ingen jægerdragt kunne skjule. Men hvad der yderligere overbeviste mig var, at jeg engang i Lymington tilfældigvis stødte på en vis Benjamin, som havde tjent på Arnwood, og udspurgte ham nøjere. Han troede ganske bestemt, at børnene var brændte. Men jeg udspurgte ham alligevel nøje, navnlig om, hvorledes børnene havde set ud, hvor mange drenge der var, og hvor mange piger, hvor gamle de var, osv. Men det stærkeste bevis var, at navnene på de fire børn stemmede nøjagtigt med børnenes i Nyskoven, ligesom også alderen passede. Jeg så nemlig efter i kirkebogen, og jeg tog udskrift af dem. Det var et nu næsten fuldgyldigt bevis, for det var ikke rimeligt, at de fire børn i skovløberhuset skulle have netop samme navne og alder som børnene på Arnwood. Efter at have fået vished i denne sag, festede jeg, som du ved, Edvard i min tjeneste, da jeg gerne ville knytte ham til mig, for jeg kendte hans fader fra fordoms tid, og var i alt fald bekendt med hans store fortjenester. I boede i hus sammen. Og det var med glæde, at jeg iagttog det fortrolige forhold, der udviklede sig imellem eder. Så var det, at jeg anstrengte mig for at få ham genindsat i besiddelsen af Arnwood. Jeg kunne ikke anmode om, at han måtte få det, men ved at gøre fordring på det for mig selv, afværgede jeg, at det blev overdraget til andre. Var Edvard blevet hos os, kunne det være gået efter mit ønske, men han ville absolut være med i den ulyksalige opstand. Og jeg vidste, at det var ingen nytte til at forsøge på at afholde ham derfra. Derfor lod jeg ham drage afsted. Jeg erfarede, at i den tid, han stod ved kongens hær, havde han antaget navnet Beverly. Og da jeg sidst var i byen, blev det mig fortalt af kommissæren, som undrede sig over, hvor han var kommet fra. Men følgen heraf blev, at det nu ikke kunne nytte mig noget at fordre godset tilbage til ham, som jeg gerne havde ville. Hans tjeneste i den kongelige hær gjorde det umuligt, og jeg gjorde derfor fordring på det til mig selv og havde held med mig. Jeg var nu vist på, at han var forelsket i dig, og du ligeledes i ham, og så snart jeg havde fået beviset tilsendt, hvilket skete den aften, da han udtalte sig for dig,
meddelte jeg ham, at godset var blevet mig tilstået, og tilføjede på nogle ligefremme bemærkninger, som han gjorde mig i anledning af den mulighed, at der endnu var nogle arvinger til godset i live, at det var der ingen mulighed for, og at du ville blive ejerinde af Arnwood. Jeg henkastede det som et vink til ham, i det jeg bildte mig ind, at hvad dig angik, ville alt gå godt, og når han havde erklæret sin kærlighed for dig, ville jeg sige lige frem, at jeg vidste, hvem han var. Ja, nu fatter jeg det hele, svarede Patience. I den ene time får han et afslag af mig, og i den næste bliver der sagt ham, at jeg har fået ejendomsret til hans gods. Det er der ikke noget under, at han er blevet fornærmet og betragter os med ringeagt. Og nu har han forladt os. Vi har drevet ham ud i fare, og får ham måske aldrig mere at se. Åh, fader, jeg er så ulykkelig. Vi må håbe det bedste, Patience. Sandt nok er han draget i krig, men deraf følger ikke, at han just skal blive dræbt. I er begge meget unge. Meget for unge til at gifte eder, og alt kan jo blive opklaret. Jeg må imidlertid hen og tale med Humphrey og være oprigtig imod ham. Men Alice og Edith, hvor er de taget hen, fader? Det kan jeg sige dig. Jeg har haft brev derom fra Langton, hvem jeg bad mig skaffe det at vide. Han skriver, at der er to unge damer af navnet Beverly, som er kommet under værgemål af hans veninder, frøknerne Cunningham, tanter til major Chaloner, der i nogen tid har søgt skjul i skoven. Men jeg har nogle breve at skrive. I morgen, hvis jeg lever og er rask, rider jeg over til skovløberhuset for at tale med Humphrey Beverly. Overførsteren kyssede sin datter, og hun forlod værelsen. Stakkels Patience. Hun var glad ved at kunne være ene og tænke over den underlige meddelelse. I mange dage havde hun følt, at hun elskede Edvard langt mere, end hun selv troede. Og tænkte hun, hvis han virkelig elsker mig og hører min forklaring, kommer han tilbage igen. Lidt efter lidt genvandt hun sin gamle sindsro og syslede med sin vante husgerning. Herr Heatherstone red næste dag over til skovløberhuset, hvor han traf Humphrey som sædvanlig i travl virksomhed, og hvad der var meget usædvanligt, yderst alvorligt. Det var ikke noget behageligt ærende for herr Heatherstone at skulle gøre et så ungt menneske som Humphrey redde for sin adfærd, men han følte, at han ikke kunne blive vel til mode, før det ugunstige indtryk, hans handlemåde havde vagt, kunne blive udslettet, og han vidste, at Humphrey havde en del god sund sans. Modtagelsen var yderst kølig, men da han havde afgivet sin forklaring, havde Humphrey fået mere end oprejsning nok, eftersom det viste sig, at overførsteren havde været deres bedste ven, og at det langt mere var finfølelse fra Patience side, end noget som helst andet, der havde foranlediget misforståelsen. Humphrey spurgte, om han havde lov til at meddele Edvard hovedindholdet af deres samtale, og herr Heatherstone svarede, at det netop var hans ønske og egentlige hensigt, da han betroede sig til Humphrey. Det er næppe nødvendigt at sige, at Humphrey greb den første lejlighed, der tilbød sig, til at skrive til Edvard efter den adresse, som Shalona havde givet ham. Slut på 26. kapitel. Syvogtyvende kapitel af Børnene i Nyskoven af Kaptajn Marriott, oversat af Otto Høpfner. Denne LibriVox-indspilning er offentlig ejendom. 27. kapitel. Men vi må nu en tid følge Edvard. Ved hans ankomst til Paris modtoges han med venlighed af kong Karl, som lovede at understøtte hans ønske om at træde ind i hæren. De kan vælge mellem to generaler, begge store i krigskunst, Condé og Turenne. Jeg tvivler om ikke, at de inden ret længe vil komme til at stå fjendtlige over for hinanden, så meget des bedre for dem, da de så vil kunne lære krigskunsten af et par store udøvere af den. Hvem vil deres majestæt anbefale mig at foretrække? Spurgte Edvard. Condé er min yndling, og han vil snart sætte sig op imod dette uærlige og usædelige hof, der har holdt mig her som redskab for at opnå sine egne ønsker, men som aldrig har haft i sinde at holde sine løfter om at sætte mig på den engelske trone. Jeg skal give dem breve med til Condé, men husk på,
at hvilken general de indtager tjeneste hos, må de blindt følge hans fane, uden at fordriste dem til nogen dom over hans bevægelsers rigtighed eller ej. Det er ikke deres sag. Condé er netop nu blevet løsladt fra Vincennes, men de kan stole på, at han snart vil være i våben. Da Edvard var blevet forsynet med de nødvendige skrivelser fra kongen, henvendte han sig til prinsen af Condé. De omtales med megen berømmelse af så ung en mand at være, sagde prinsen. De var jo med i slaget ved Worcester. Vi vil beholde dem, da vi nok senere hen får brug for deres tjeneste. Kan de anbefale nogle af deres landsmænd? Jeg kender kun to, som jeg kan anbefale, da jeg personligt kender dem. Men de to mænd tør jeg dristigt indestå for. Ikke flere? I øjeblikket kan jeg ingen erindre deres højhed, men jeg tvivler ikke om, at det skulle være muligt. Lad de to officerer komme til mig i morgen ved denne tid, Monsieur Beverly. På gensyn. Prinsen af Condé gav sig derpå til at tale med andre officerer og adelsmænd, som ventede på at gøre ham deres opvartning. Edvard gik til Chalona og Grenville, der blev henrygte over det budskab, han bragte dem. Næste dag var de til stede ved prinsens morgenaudiens og blev forestillet af Edvard. Jeg priser mig lykkelig, mine herrer, over at kunne sikre mig sådanne fære unge mænds tjeneste. Jeg vil være dem meget forbunden, om de vil værve mig så mange af deres landsmænd, som de mener skikkede til at yde god tjeneste, og derpå følge med mig til Guyenne, hvorhen jeg netop skal rejse. Vær så god at sætte dem i forbindelse med de personer, hvis navne findes optegnede på dette papir. Efter min afrejse vil de af dem modtage alt mulig hjælp og de nødvendige pengetilskud. En måneds tid efter denne samtale gjorde Condé, hvis hær var blevet forstærket med mange engelske adelsmænd og spanske tropper, oprør. Edvard og hans venner, tillige med 300 englændere og skotter, som de havde værvet, gjorde fælles sag med dem. Kort efter sejrede Condé ved Blenheim og rykkede i april 1652 mod Paris. Turenne, som havde overtaget kommandoen over den franske hær, fulgte efter ham, og i forstaden Saint-Antoines gader udkæmpedes en hård træfning, i hvilken dog ingen af parterne sejrede. Condé, der ikke fik den forventede hjælp af spanierne, blev senere slået tilbage af Turennes overlegne styrke og trak sig derefter tilbage til Champagnes grænser. Siden sin afrejse fra Paris havde Edvard modtaget Humphreys brev, der bortforklarede ham det stødende i overførsterens adfærd. Dets indhold tog en tung sten fra Edvards hjerte. Men nu tænkte han kun på krig, og skønt hans tanker jævnlig med ømhed dvælede hos Patience Heatherstone, var han dog fast bestemt på at følge prinsen og dele hans skæbne. Han skrev et brev til overførsteren, hvori han takkede ham for de venlige følelser og udtalte håbet om, at han engang måtte gense ham. Han anså det imidlertid ikke for rådeligst at nævne hans datters navn i anden sammenhæng end, at han spurgte til hendes befindende og sendte hende sin hilsen. Der kan jo gå år hen, inden jeg ser hende, tænkte Edvard, og til den tid kan meget måske være forandret. Prinsen af Condé førte nu befalingen over de spanske tropper i Nederlandene, og Edvard og hans venner fulgte ham overalt og vandt hans velvilje. De blev hurtigt forfremmet. Tiden løb hurtigt, og i året 1654 indgik det franske hof forbund med Cromwell og jagede kong Karl ud af landet. Krigen fortsatte stadig i Nederlandene. Turenne slog Condé, der havde vundet sejr i alle tidligere felttog, og træt af de stadige uheld indledede det spanske hof fredsunderhandlinger, som det franske hof modtog med glæde. Mens disse krige stod på, var Cromwell blevet udnævnt til protektor, men kort efter døde han. Edvard, som kun sjældent hørte fra Humphrey, længtes nu efter at forlade hæren og tage ned til kongen, som var i Spanien. Men at forlade sin fane, så længe sagerne stod så dårligt, var umuligt. Da freden var sluttet, og Condé taget til nåde igen af den franske konge,
blev hærene opløst, og de tre eventyrere løstes fra deres forpligtelse. De tog afsked med prinsen, som takkede dem for deres lange og hæderlige tjeneste, og ilede derpå til kong Karl, der havde forladt Spanien og var kommet til Nederlandene. Da de traf kongen, havde Cromwells søn Richard, der var blevet udnævnt til protektor, forsagt sig regeringen, og alt var reddet til kongemagtens genindførelse. Den 15. maj 1660 rygtedes det, at Karl den anden var udråbt til kongen den 8. i samme måned, og en stor skare adelsmænd indfandt sig for at indbyde ham til England. Kongen afsejlede fra Scheveningen, modtoges i Dover af general Monk, og den 29. maj holdt han sit indtog i London under folkets stormende jubel. Vi må overlade til læserne at forudsætte, at Edvard, Chaloner og Grenville var blandt de mest begunstigede i kongens følge. Da processionen langsomt bevægede sig gennem Londons hovedgader, var vinduerne i alle husene fyldte med prægtigt klædte damer, som viftede med deres hvide lommetørklæder til kongen og hans følge. Chaloner, Edvard og Grenville, der red side om side, som majestætens opvartende kavalerer, var uimodsigeligt dem, der vagte størst opmærksomhed. "Se engang, Edvard," sagde Chaloner. "De to yndige pigebørn i det vindue der. Kender du dem igen?" "Nej, jeg gør ikke. Er det nogen af vore Parisers skønheder?" "Åh, dit ufølsomme bæs, det er jo dine egne søstre, Alice og Edith. Og genkender du ikke bag ved dem mine brave tanter Cunningham?" "Ja, virkelig tror jeg, du har ret," svarede Edvard. "Ja, nu, da Edith smiler, er jeg vist på, det er dem." "Ja," sagde Grenville, "det kan der ingen tvivl være om. Men tror du, de kan genkende os?" "Nu skal vi se," svarede Edvard, der nu var kommet ganske nær ved vinduet, da processionen stansede. "Er det muligt," tænkte han, "at det kan være de to piger i hjemmegjorte kjoler, som jeg forlod i skovløberhuset? Og dog, det må være dem. Ja, Chaloner, efter hvad jeg kan se, har dine tanter skilt sig godt fra deres værv." "Naturen har gjort mere, Edvard. Jeg havde aldrig troet, at de ville være blevet to så yndige piger, som de nu er, skønt jeg altid har fundet dem smukke." I det, de red forbi, opfangede Edvard Ediths blik og smilede. "Alice, der er Edvard," råbte Edith så højt, at kongen og alle i hans nærhed hørte det. Alice og Edith rejste sig op og viftede med deres lommetørklæder. "Er det deres søstre, Beverly?" spurgte kongen. "Ja, deres majestæt." "Der har vi altså nogle hofskønheder," sagde kongen, som havde rejst sig i stigebøjlerne og bukkede dybt for vinduet, hvor de stod. Så snart indtogshøjtidelighederne var til ende, og de kunne slippe bort fra kongens nærhed, skyndte Edvard og hans to venner sig hen til det hus, hvor frøknerne Cunningham og hans søstre boede. Vi skal ikke skildre glæden ved dette møde efter så mange års forløb, og den fryd, det var for Edvard at genfinde sine søstre, som to så fuldendte unge damer. At hans to venner, der som læseren vil mindes, var gamle bekendte af Alice og Edith, blev hjerteligt modtagende, behøver vi næppe at sige. "Nå, Edvard, hvem tror du var her i dag? Dronningen for alle skønheder, genstanden for alle herres beundring." "Nej, virkelig, så må jeg passe på mit hjerte. Hvem er det, kære Edith?" "Ingen anden end en, som du tidligere kendte meget godt, Edvard. Patience Heatherstone." "Patience Heatherstone? Genstand for hele Londons hyldest," udbrød Edvard. "Ja, og det med rette, kan jeg forsikre dig. Men hun er lige så god, som hun er smuk, og så viser hun til med alle de skønne tilbedere fuldstændig ligegyldighed. Hun opholder sig hos sin onkel, Sir Ashley Cooper, og hendes fader er også i byen, for han aflagde et besøg her med hende i dag." "Når hørte du sidst fra Humphrey, Edith?" "Det er et par dage siden. Han er nu forladt skovløberhuset." "Nej, virkelig. Hvor bor han da?" "På Arnwood. Gården er blevet bygget op på ny, og efter hvad jeg kan forstå, er det en sand fyrstebolig. Humphrey har tilsyn med den, indtil det bliver afgjort, hvem den skal tilhøre." "Den tilhører herr Heatherstone, ikke sandt?" svarede Edvard. "Hvor kan du sige det, Edvard? Du fik jo Humphreys brev for mange tider siden."
Ja, ganske vist, men lad os ikke tale om det. Jeg er meget spændt og urolig. Jo, kære bruder, lad os kun tale om det, sagde Alice, som var kommet til at have hørt slutningen af samtalen. Hvad er du så urolig over? Nå ja, sagde Edvard. Skal det endelig være, så lad os sætte os ned og tale om sagen. Jeg erkender herr Heatherstones godhed, og er overbevist om, at alt, hvad han har forsikret over for Humphrey, er ganske sandt. Men det huer mig ikke rigtigt, at jeg skal stå i gæld til ham for et gods, som er mit, og som han ikke har mindste ret til at give bort. Jeg anerkender hans ædelmodighed, men jeg godkender på ingen måde hans ejendomsret. Og hvor meget jeg end beundrer, ja, jeg kan godt sige, hvor indtaget jeg end er i hans datter, forekommer det mig dog, skønt det ikke er sagt rent ud, at man venter, at hun går med i købet, og på de betingelser modtager jeg ikke nogen hustru. Det vil med andre ord sige, at fordi alt, hvad du ønsker dig, dit gods og en kvinde, som du elsker, bliver tilbudt dig under et, vil du ikke modtage dem. De skal deles og overgives dig i 2 portioner, sagde Alice smilende. Du tager fejl, kære søster. Jeg er ikke så tåbelig, men jeg har en vis stolthed, som du ikke bør dadle. At modtage godset af herr Heatherstone er det samme som at modtage en gunstbevisning, hvis det bliver givet som en del af medgiften. Hvorfor skulle jeg nu modtage som en gunst, hvad jeg kan gøre fordring på som en ret? Det er min hensigt at indanke sagen for kongens domstol og fordre tilbagegivelsen af min ejendom. Han kan ikke afslå det. Stol ikke på fyrsterne, kære Edvard, svarede Alice. Jeg tror ikke, at kongen eller hans råd vil anse det for klogt at lægge sig ud med så mange for at kunne tilbagegive de oprindelige ejere og godser, som i så lang tid har været i andres hænder, og herigennem skabe sig en masse fjender. Husk også på, at herr Heatherstone og hans svoger, Sir Ashley Cooper, har gjort kongen langt større tjenester, end du nogensinde har gjort eller vil kunne gøre. De har været nogle af de vigtigste befordrere af hans genindsættelse, og kongens forpligtelser over for dem er langt større end over for dig. Desuden må du jo også huske, i hvilken ubehagelig stilling du vil bringe hans majestæt, ene og alene, for hvad der kan kaldes et ærespørgsmål. Husk i hvert fald på, Edvard, at du ikke ved, hvilke hensigter herr Heatherstone har. Vent og se først, hvad han tilbyder. Men, kære søster, det forekommer mig, at hans hensigter er tydelige nok. Hvorfor har han genopbygget Arnwood? Han har vist ikke i sinde at gøre mig en foræring med bygningen. Han havde gode grunde til at genopbygge gården. Du var i krigen. Det var muligt, at du kom tilbage. Og det var også muligt, at du ikke kom. Det sagde han til Humphrey, der hele tiden har været hans højre hånd i dette anliggende. Husk også på, at dengang herr Heatherstone begyndte på at genopbygge gården, hvad udsigt var der da til, at kongen kunne blive genindsat i sine rettigheder, eller at du selv nogensinde kunne komme i en stilling, så du kunne ansøge om at få dit gods tilbage? Jeg tror imidlertid, at Humphrey ved mere om herr Heatherstones hensigter, end han har meddelt os. Jeg siger derfor endnu en gang, kære Edvard, lad være med at gøre noget skridt hos kongen, før end du ved, hvilke planer herr Heatherstone kan have. Dit råd er godt, kære Alice, og jeg vil følge det. Lad mig nu også give dig et og andet råd til dine venner, Shalona og Grenville. At meget af deres ejendom er blevet frataget dem og overdraget til andre, det ved jeg. Og sandsynligvis venter de, at det vil blive givet dem tilbage, når de henvender sig til kongen derom. Det samme tror også de, der er i hændehaver og nu. Og for så vidt er det heldigt nok. Jeg har nu ladet mig fortælle af folk med klogere hoveder end mit, at der ikke vil blive taget hensyn til sådanne henvendelser. På den anden side ville de, hvis de ligefrem henvendte sig til vedkommende i hændehaver og straks går ind på deres forslag, inden kongens hensigter bliver almindeligt bekendte, kunne få deres ejendomme tilbage for en tredjedel eller fjerdedel af deres værdi. Nu er det rette tidspunkt kommet. Kun et par dages opsættelse kan hidføre en stor forandring. Læg dem endelig dette på sinde, kære Edvard, og lad dem om muligt endnu den dag i morgen tage til deres landejendomme og indgå de nødvendige overenskomster. Det er et råd, som bør følges, svarede Edvard. Jeg skal meddele dem det endnu i aften.
Vi kan lige så godt her med det samme underrette læseren om, at rådet øjeblikkeligt blev fulgt, og at Chaloner og Grenville købte deres godser tilbage. Edvard blev flere dage ved hoffet. Han havde skrevet til Humphrey og afsendt et bud med brevet, men budet var endnu ikke kommet tilbage. Ved hoffet var der nu en fortsat række af fester. Den følgende dag skulle der være stor kur, og Edvards søstre skulle forestilles for majestæten. Edvard stod sammen med mange andre opvartende kavalerer bag kongens stol, morede sig med at se på præsentationerne, eftersom de fandt sted, og ventede på sine søstres komme. Chaloner og Grenville var ikke med ham. De havde fået orlov til at tage ud på landet i det ovenfor omtalte øje med. Med et faldt hans øje på herr Heatherstone, der med sin datter ved hånden skred frem imod kongen. At de ikke havde set ham var tydeligt nok. Ja, hun løftede end ikke øjnene fra gulvet af den frygtsomhed, som en ung dame ganske naturligt føler, når hun står ansigt til ansigt med kongen. Edvard skjulte sig halvt bag en af sine kammerater, for uforstyrret at kunne se Patience. Hun var i sandhed en yndig ung dame, og havde kun forandret sig lidt, med undtagelse af, at hun var blevet højere og fyldigere, og var af mere fuldendt figur, og hendes hofdragt fremhævede former, som hendes beskedne klæder i nyskoven havde skjult, eller som dengang ikke var fuldt udviklet. Der var det samme tænksomme, blide udtryk i hendes ansigt, men de skønne, buttede arme, skuldrenes runding og den hele velskabte figur var ham en overraskelse, og i sit stille sind indrømmede Edvard, at hun med rette var dagens mest fejrede skønhed. Herr Heatherstone trådte frem og bukkede, og hans datter blev nu ført frem og forestillet for kongen af en Edvard ubekendt dame. Efter at have hilst på hende, sagde kongen så højt, at Edvard kunne høre det. Jeg står i stor taknemmelighedsgæld til deres fader. Jeg håber, at hans datter ofte vil pryde vort hof. Patience svarede ikke, men gik videre, og snart tabte Edvard hende af syne i mængden. Hvis Edvards følelser for Patience nogensinde havde været kølnede, virkede synet af hende, som hun stod der i sin blændende skønhed, som trolddom, og han stod som på nåle, indtil ceremonien var til ende, og han kunne gå hen til sine søstre. Da han kom ind i stuen, modtogs han med åbne arme af Humphrey, der var kommet med sendebudet. Efter at de første hilsner var udvekslet, sagde Edvard, Alice og jeg har set Patience, og jeg er bange for, at jeg må overgive mig på nåde og unåde. Herr Heatherstone kan selv opstille sine betingelser. Jeg må hellere opgive al stolthed, end udsætte mig for at miste hende. Jeg troede, jeg havde større herredømme over mig selv, men jeg har set hende og føler, at min fremtids lykke afhænger af, at jeg får hende til hustru. Hvis hendes fader blot vil give mig hende, så er Arnwood for mig kun en ubetydelighed, der følger med i købet. Jeg kan give dig besked om de betingelser, på hvilke du kan blive ejer af Arnwood, sagde Humphrey. Der er ikke anden forpligtelse, end at du i bestemte terminer skal tilbagebetale de penge, der er anvendte på genopførelsen af hovedbygningen. Det er jeg bemyndiget til at sige dig, og jeg tror, du vil indrømme, at herr Heatherstone har handlet i fuld overensstemmelse med, hvad han erklærede at være hans hensigt, da han fik skødet på godset. Ja, det var synd at sige andet, svarede Edvard. Hvad hans datter angår, Edvard, kommer du først til at gøre dine hoser grønne hos hende, som man siger. Hendes fader vil afstå godset til dig som dit med rette, men du har ikke nogen ejendomsret til hans datter, og jeg har mistanke om, at det vil ikke gå dig fuldt så let at få hende overdraget. Hvorfor mener du dog det, Humphrey? Har vi ikke stået hinanden nær fra vor ungdom? Jo, det var en ungdomstilbøjelighed, det indrømmer jeg, men der kom ikke noget ud af den, og der er gået en del år siden den tid. Det er nu 7 år siden, du forlod skoven, og i dine breve til herr Heatherstone har du ikke med et ord omtalt, hvad der var foregået mellem dig og Patience. Senere har du aldrig ladet høre fra dig, hverken ved brev eller bud, og du kan næppe vente, at en ung pige fra sit 17. til sit 24. år med ømhed vil bevare billedet af en, som har behandlet hende med ligegyldighed. Det er mit syn på den sag, Edvard. Det kan jo være, det er forkert. Og det kan være, det er rigtigt, svarede Edvard bedrøvet. Men jeg er en anden mening,
sagde Edith. Du ved, Humphrey, hvor mange tilbud Patience har haft, og får hver dag, kan jeg godt sige. Hvorfor har hun sagt nej til dem alle? Efter min mening, fordi hun har været trofast mod min stolte broder, som ikke fortjener hende. Det kan jo være, Edith, svarede Humphrey. Kvinderne er gåder. Ja, du forstår dig godt på kvinder, svarede Edith. Du har ganske vist ikke truffet mange i Nyskoven, hvor du har levet hele dit liv. Meget sandt, kære søster. Det er måske grunden til, at Nyskoven har haft så mange tillokkelser for mig. Så skulle du se, min herre, at komme tilbage til den igen så snart som muligt, svarede Edith leende. Men Edvard gav Humphrey et vink, og de fjernede sig begge. Har du talt med overførsteren, Humphrey? Nej, jeg ville have været hen til ham, men jeg længtes efter at se dig først. Jeg går med. Jeg har ikke været retfærdig imod ham, svarede Edvard. Og dog ved jeg ikke, hvorledes jeg skal forklare ham. Du skal slet ikke sige noget. Men vær hjertelig imod ham. Det vil være tilstrækkelig forklaring. Jeg vil møde ham som en mand, jeg altid vil agte og ære, og til hvem jeg føler mig i dyb taknemmelighedsgæld. Hvad må han ikke tænke om mig, at jeg ikke har besøgt ham? Ingenting. Du har jo ansættelse ved hoffet. Du har måske ikke vidst, at han var i London, da du ikke har truffet sammen med ham. Du har ret. Det vil jeg. Jeg er imidlertid bange for, at du også har ret med hensyn til hans datter. Herr Heatherstone tog overmåde venligt mod Edvard, og da han gentog, hvilke planer han havde med Arnwood, udtrykte Edvard sin dybfølte tak for denne edle handlemåde og tilføjede blot. Det kan være, at de anser mig for hissig, herre, men jeg håber, at de vil tro mig, at jeg er taknemmelig. Patience rødmede og skælvede første gang Edvard så hende. Edvard kom ikke med hentydninger til fortiden, før end der var gået nogen tid, efter at de havde fornyet deres bekendtskab. Han bejlede atter til hende og fik ja, og nu gik alt, som det skulle. Et års tid efter kongedømmets genoprettelse holdtes en stor fest på Hampton Court, der gavs til ære for tre bryllupper, der fejrede samtidig. Edward Beverleys med Patience Heatherstone, Chaloners med Alice og Grenville med Edith, og, som hans majestæt sagde, da han bortgav brudene, kan kongetroskab lønnes bedre? Men vores læsere vil vel gerne have lidt mere at vide om de andre personer, som er optrådte i vores lille fortælling. Humphrey må have første plads. Hans kærlighed til landvæsenet holdt sig. Edvard gav ham en stor gård afgiftsfri i feste, og i løbet af få år havde Humphrey sparet så mange penge sammen, at han kunne købe en selvstændig ejendom. Han ægtede så Clara Radcliffe, der et års tid efter brylluppet arvede et gods efter en ældre slægtning, i hvis hus hun havde opholdt sig i et par års tid før kongens genindsættelse. Huset i Nyskoven blev vedligeholdt og senere overdraget til Pablo, der blev en meget sat person, giftede sig med en ung pige fra Arnwood og fik en hel rede fuld af små sigøjnere. Så snart Edvard tog bolig på Arnwood, opgav Osvald sin stilling i Nyskoven og trådte i Edvards tjeneste som forvalter. Føbe tog ligeledes til Arnwood som husholderske og blev meget gammel, men hendes sind blev med årene snarere værre end bedre. Dette er alt, hvad der er lykkedes os at samle om de forskellige personer, og således må vi nu sige vores læsere farvel. Slut på 27. kapitel. Slut på Børnene i Nyskoven af kaptajn Marriott. Indlæst af Lulu Larsen.